Det ligger jo her i rummet, Martin, at du arbejder med stærke kærlighedskræfter. Jeg kan godt se, hvem der står bag dig. Det kan man jo mærke på 2 sekunder. Det er jo andre strålende mestrene. Du har kutume i øjnene, og så arbejder du under Buddhas lys og Kristus. Og der er ikke ret mange mennesker, der formår at kanalisere de energier, der er her i centret. Der ligger sand kærlighed her, der når helt ned på det fysiske plan. Det formår man ikke at kanalisere, hvis ikke man er en disciple. Der er hjertevarme. Væggen er helt indpodet med det. Det vil sige, at det har foregået over længere tid. Det er ikke noget, man kan skabe på en aften. Og det, du arbejder under, det er det, jeg talte om i aften. Det er visdomsaspektet under Buddha og Kristus. Og at den fortid, du har bag dig, at du kan arbejde med disse kræfter, det er jo den fortid, der gør sig gældende i klostre under Buddha, munk, tibetanske klostre. Det er der, din træning ligger. Men hvis jeg skal give dig mere, og jeg selvfølgelig godt kan, så skal jeg stille mere ind. Så skal jeg stille rigtigt ind. Det vil jeg mærke umiddelbart. Man kan altid genkende. Det er noget, som folk ikke forstår. Man kan genkende over hele jorden, disciplene. De har et kendetegn, det er deres arve, det er deres arviske udstråling. Og da vi havde det sidste stykke musik i dag, hvor du smilede og kiggede ned på mig, se, det var jo meget stærk kærlighedsudveksling fra Kristus igennem dig og Kristus i mig. Og det er jo noget, som man ikke kan, medmindre man står på et vist niveau. Det er ikke noget, man er vant til at møde for folk sådan i almindelighed. Det forundrer en hver gang, man møder det, for det er så sjældent. Når det glider sådan igennem, så er det jo gammel vane. Så det er jo ikke bare noget, man kanaliserer, når man skal kanalisere en energi. Det glider jo altid igennem auraen. Det er noget, der flyder hele tiden hos dig. Og det er derfor, det ligger her i centret. Og det skal meget usædvanligt. Så det virker jo som, at det er et rigtig hyggeligt, godt, rigtig dejligt sted, det her. Vi er også meget glade for, at du kommer og dele den hygge med os. Ja. Og vi er jo også glade for alle de pragtfulde foredrag, både Preben Sørensen og Asger Lorentzen har kommet med. Ja. Og for så vidt også talt om dig og dit arbejde på mange måder. Så derfor var det jo stor interesse, vi gerne ville møde dig. Er jeg langt om længe kommet til Odense? Ja, men når jeg kommer næste gang, så kommer jeg til Odense igen. Det må jeg. For Sten bor jo her, og de søde mennesker der. Og vi har vores dejlige healerskole her. Og det er jo, du kan se på Sten, han arbejder på 7. stråle. Det er en helt anden energi end din. Selvom der også er anden i ham. Men det er så interessant. Ja, men det er jo tro, det er nødvendigt, at der er mange forskellige stråler repræsenteret i en by. Helt sikkert. Ja. Men tingene kunne jo heller ikke lade sig gøre, uden at der var genklang blandt de mennesker. Nej. At der var opbakning bag det. Ja, der skal være genklang i befolkningen. Ja. Men det er der jo. Ja, det der er jo sådan set kernen, du ser rundt om os. Ja. Og hvad laver disse forskellige mennesker i deres hverdag? Ja, du kan starte fra den ene af dem. Hvad laver du? Skolesygeplejerske. Jeg arbejder med børn. Ja. Hvis man har lige børn, så er det rart, ikke? Der er nogen, der vil undgå børn hurtigst muligt. Ja, skolesygeplejerske, det er jo godt. Og hvad laver I? Jeg er sygeplejerske på plejehjem, og så maler jeg. Ja, men der har vi jo det kunstneriske islet, kan jeg godt se i øjnene. Og det skægge er, at jeg i Australien har også mange sygeplejersker. Sygeplejersker er gode at have, fordi de er medmenneskelige, og så arbejder de ofte godt med healing. Og sådan, når jeg tænker på vores lille hospital, vi skal have i Shambhala i New Zealand, så må vi jo have sygeplejersker med, ikke? Og så Anders, han må komme på besøg, kigge os efter i sømmene. Jo, tak. Ja, det lyder spændende. Og hvad maler du for noget? Jeg maler intuitivt. Ja. Det kommer bare. Jeg kan godt se det, de der delekræfter. Ja. Ja. Ja, ja. Men det er netop sådan en, som dig jeg talte om i dag, med de der kunstneriske devaer, der har overvundet stoffet, og så bliver rigtig ægte kunstnere, kan give jorden en hel del. Det er hele tiden tid, hvis jeg skal sidde og kopiere, det kan jeg.
det kom, og så kommer ligesom op fra det ud. Ja, ja. Ja, men det er jo, fordi du bliver jo brugt af en anden deva. Det er jo devaerne, de hjælper os med at skabe. Og så når vi maler, eller synger, eller laver åndeligt arbejde, som vi har gjort i dag, det er jo devakræfter det hele, vi er overskygget af. Ja, gamle mediumistiske liv, kan jeg se også. Det er ikke sådan med dem. Ja, og hvad laver den ved siden af? Jeg er ingeniør. Kigger jeg på gærdeskilder, så læser jeg. Ja. Elsker. Ja. Mozart, Beethoven. Ja. Wagner, Kierkegaard. Ja. Der sidder en helt lille blandet flok her, forskellige planetvæsener, ikke? Her har vi jo en. Her har vi devakræfter og rumvæsenernes energi er sammenlagt. Jeg tror, han er under syvende stråle. Nej, jeg er ikke begyndt med den første. Det er en blanding. Det er en blanding af tredje og femte. Det er spændende typer, der sidder her i lokalet. Ja, vi kan godt tale om, hvad jeg ser bagefter. Anders, ham kender jeg ud af ind. Der er ingen nyheder der. Og hvad laver du så? Åh, det er konen, der sidder der. Så må vi ikke sige noget om Anders, det er for pinligt. Så ved du godt, du sagde det først. Det er jo en fin, god sjæl, Anders, og hans kone ser, det ser jo godt ud. Og hvem er den næste, der sidder der ved siden af, den der unge mand? Det er ej. Nej, jeg har ikke noget at lønne her, det er, jeg vil betragte det selv som muligt set på. Kan vi ikke få sendt sådan nogle bukser ned til Australien også? Vi ser, jeg prøver at se, så er jeg mener til min flok. Jeg har nogen dernede, der elsker sådan noget tøj. Jeg har nogle energiformidler, der ikke kan få det spraglet nok. Er spændende nok. Sælger du så tøj, du selv syr? Og vi sælger? Ja. Jeg tror ikke. Jeg ved, hvor du kan sælge det hen. Du skal tage en tur til Amerika. Så kommer han ikke tilbage igen. Han bliver derovre. Ja, der er fine. Det er ikke, fordi jeg er særlig praktisk anlagt, men folk, de har jo mange fine talenter i dag. De både syr og laver andre kunstneriske håndværker. Men vi er jo vidt forskellige alle sammen. Vidt forskellige kræfter. Og hvad med dig, der sidder ved siden af? Hvad laver du? Det er jo samtidig en brode befolkning, der er inde i det åndelige. Og sidemanden? Og en til? Et helt hospital. Og hvad med manden ved siden af? Ja, så kan Martin få hjælp. Vi kan også få hjælp i Shambhala. Når jeg laver readings i Australien og ser, at der er en, der er murer eller tømmer eller sådan noget, så begynder jeg at nævne Shambhala. Fordi hvis de er interesseret, må de komme ned og hjælpe, når tiden er inde. Og den ved siden af? Ja. Arbejder du så med naturånder? Nogle gange føler jeg, at jeg gør det, at jeg ikke er så bevidst om det. Martin kan jo lære dig lidt af hver sikkert. Og hvem er den næste? Hvad laver I så der? Nå. Ja. Ja, det er noget, som vi har god brug for dernede. Der er altid fejl i vores blad. Det er ja. Ja. Det er ikke sådan med korrektur, at man ser sig blind på teksten. Ja, hvad så ellers? Hvem er de næste?
og interesserer dig for det åndelige liv. Hvor længe er du kommet her i solvognen? Ja, det er et hyggeligt sted. Det er sandt et rigtig lækkert sted. Og hvad laver du så? Jeg ekspederer hernede i forretningen. Ja, ja. Så er jeg haft alle møderne og flyver op med te. Ja, ja. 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 Ja, du passer jo også sammen med Martin. Det er jo også den der anden stråle udstråling, ikke? Den der gode, hjælpsomme ånd. Det er dem, der hjælper til de åndelige centre. Det er de anden sjette stråleprøvede. De vil så gerne hjælpe. De andre, de vil hygges om. Men de andre hygger. Ja. Og det var dig, der kom lidt senere hen til mødet i dag. Ja, jeg underviser i yoga. Ja. Det er heller ikke så nemt at se på de fleste mennesker. Det er noget, man skal undersøge. Der er nogen, der er det meget tydeligt at se på. Det er andre, det tager lidt længere tid med. Jeg ville skyde dig til at være. Der er både 4. og 6. stråle i auraen. Jeg vil eventuelt sige, at du er en sjette stråle, der er ved at gå over i 4. Man lærer på de forskellige stråler, og derfor har vi mange inkarnationer på dem. Vi løber jo rundt på strålerne. Hvis vi har flere tusind liv, så kan vi jo gætte os til, hvor mange gange vi er på hver stråle. Det interessante er, at det er de negative aspekter, vi begynder med helt ind til slutningen, at det er de negative aspekter, vi kører på. Mere end de positive. Og det næste? Jeg er dobbelt. Ja. Om dagen, og så underviser jeg om aftenen. Ja. I vegetarisk mad. Ja. Ja, det er også nødvendigt. Ja. Det er ikke sådan det er nemlig ikke sådan at gå fra kød, almindelig kødmad over i vegetarisk mad. Man ved ikke, hvad man skal lave. Man ved heller ikke, hvordan man skal sammensætte, eller hvordan Nej. Man skal bevære det sig i det hele grøntsager. Det er nemlig et problem, det ved jeg, nede for os af. Altså nu kigger vi i kogebøger og sådan noget. Nu har vi været på vegetarisk kost et stykke tid, men det var da et stort problem til at begynde med. Det er ikke sådan, altså selvom vi er vant til mad, men det skal også være den rigtige sammensætning og nærende. Man kan jo ikke bare sidde der og spise soufflé. Nej, og man skal heller ikke ødelægge det bare ved at koge det og varme. Nej. Der er masser af ting, man skal mærke. Ja. Ja, det lyder jo godt. Resten kender jeg jo ud og ind. Er der så noget, I gerne vil vide, så kan I stille spørgsmål. Er der noget, I helt vilde efter at vide? Fortæl lidt om dig selv. Jamen, det er så kedeligt, det emne. Alt det. Det er jo et trist emne. Eller, det er jo ikke trist alligevel, men det er jo spændende nok. Ja. Det hele begyndte jo, mit nye liv, det begyndte jo faktisk i... Ja, hvor gammel var jeg? Jeg var 26, da jeg begyndte at falde ind i meditation. Ved, at jeg mødte en, jeg var 27, da jeg mødte ham, Charles Olbak, har I måske hørt om. Han var så mange gange i avisen dengang, i damebladene. Han lærte mig det, man kaldte mind dynamic meditationen, og den lavede jeg i 3 år. Jeg tror, det har været 26, jeg var, da jeg mødte ham. Den lavede jeg i 3 år, og det var den, der satte mig i gang med det hele. Og der lærte jeg at arbejde nede i den workshop med at healede og holde på og lave alle mulige ting. Men så da jeg ikke kunne lære mere hos ham, så støttede jeg jo på Preben Sørensen inde på Teosofisk Samfund. Jeg havde fundet ham i Psykisk Forum. Jeg anede ikke, hvem han var. Jeg havde ikke hørt om Teosofisk Samfund overhovedet. Og så sagde jeg til, at jeg læste i Psykisk Forum, at han var psykolog. Og da jeg var på jagt efter en, der skulle lære mig noget mere psykoterapi, der var mit felt, så fandt jeg ham. Så tænkte jeg, at han må da kunne det, når han står i Psykisk Blad. Må han være inde i andre ting også, som healing og sådan noget. Og så ringede jeg til ham, og så stævnede vi møde inde i Teosofisk Samfund. Og der stod han i døren, da jeg kom. Og jeg nåede ikke ind ad døren, så genkendte jeg jo den her energi. Stedet var mig bekendt. Og han var generalsekretær på det tidspunkt. I stedet for psykoterapi, så gik vi i gang med teosofi. Og han fortalte mig om forskellige ting og satte mig i gang. Og jeg kom samtidig ind i logen, der hed Olcott-logen. Det var healingsloge under Elsenat. Og der arbejdede jeg i nogle år. Det hele begyndte jo ligesom inde i Teosofisk Samfund at sætte skub. Under meditationerne fik jeg kontakt med forskellige væsener.
Men det var først efter, jeg havde fået min datter i 1977. Hun blev født i januar. Og da vi nærmede os sommerferien, der mødte jeg som den første mester DK i min soveværelse. Jeg sad og mediterede. Og DK bad mig om at ligge mig hver dag i 2,5 timer, og hele huset forlod sommerhuset. Altså hele familien forlod, for jeg kunne ligge der i ro og fred. Og under de meditationer, der var jeg ude af kroppen mentalt. Det vil sige, at jeg stadigvæk havde bevidsthed i kroppen, men at jeg var ude på de indre planer og vidste, hvad jeg lavede, og hvem jeg kommunikerede med, og alt, hvad der skete. Jeg har faktisk ikke været i stand til at gøre det siden den sommer. Jeg bliver forstyrret hele tiden. Ligesom om, jeg ikke kunne komme så dybt op. Og der fik jeg, der mødte jeg langsomt, den sommer, der mødte jeg faktisk mestrene, og fik hele mit livs plan at vide i detaljer, som jeg skrev ned, men jeg smed papirerne væk, for jeg har det inde i hovedet alligevel. Og fik mange kontakter med rumvæsener, og fik de kom og viste mig mange ting, spændende ting. En dag så viste de mig, så kom der et rumskib over hovedet, der gjorde så hele over hovedet på huset, så hele huset det rystede. Og jeg begyndte så igennem den lysende cirkel i København i september, åbnede vi den lysende cirkel, jeg og en anden dual, som jeg arbejdede med. Vi fik tjenesten halvdelen hver faktisk den sommer, og vi åbnede centret, hvor vi arbejdede med jordhealingstjeneste hver torsdag. Det begyndte i det små. Og der kom mange mennesker, vi arbejdede derop. Og jeg startede samtidig en loge inden for teosofisk samfund på mesterens ønsker et år efter. Og startede healerskole også i 79. Men der var jo problemer. Der blev jo problemer med samfundet, eftersom at jeg bekendte, at jeg havde kontakt med mestrene. Og efter at jeg fortalte en af mine teosofiske venner, som jeg stolede på, jeg tænkte nu ikke, der var noget mærkeligt, fordi jeg ville stille op til generalsekretærvalget i, der var nyt valg. Så lossede de mig på porten med den undskyldning, at jeg var sort magiker og havde sort aura. De kunne nu ikke få John Coates til at underskrive papirerne. Det gjorde først Rada Bonnier, da hun blev verdenspræsident. Jeg står på den sorte liste som samfundets første fjende. Det har jeg opdaget, fordi jeg meldte mig nemlig til i... jeg tænkte, jeg elsker det samfund, så jeg meldte mig til i Australien og sagde til generalsekretæren, som jeg mødte nogle gange, hvem jeg var, at jeg var blevet smidt ud. Og så skrev hun til Indien og fik at vide at Rada Bonnier, så hende der, hun skal bare ud nu. hun må ikke være hos os. Og så tænkte jeg, så arbejder jeg bare udenfor, jo som jeg har gjort hele tiden. Så var det, at jeg... hvad skete der så? Jo, så jeg havde jo mange oplevelser, visioner og fantastiske ting, der skete i de år, hvor jeg fik at vide, at jeg skulle emigrere fra Danmark. Men det havde jeg nu godt nok en fornemmelse af længe før. Jeg har altid følt, at jeg ville bo i et engelsktalende land. Og så rejste hele familien og jeg i 1982 til Australien. Jeg skulle slet ikke have været til Australien. Jeg ville til New Zealand. Men vi kunne ikke komme ind der. Og så kom ind i Australien, og der forstod jeg, at jeg skulle til Australien og arbejde i 5 år. Jeg arbejder 5 år hvert sted, har jeg fundet ud af. 5 år i Danmark, 5 år i Australien, og nu skal jeg arbejde 5 år i Amerika. Vil du sige, du flytter til Amerika? Nej, jeg bor i New Zealand om 3 år. Permanent, for der skal vi have vores Shambhala. Men jeg kommer til at arbejde resten af inkarnationen mest i Amerika. New Zealand og Australien, så kommer jeg lidt til Europa en gang imellem. Og jeg har fået flere og flere oplysninger ned, så nu ved jeg faktisk, hvad hele missionen drejer sig om. Jeg fik det jo kun i store detaljer i 1977. Der var huller. Men jeg fik årstallene. Jeg fik nogle årstal ned, som har vist sig at stemme overens. Og de årstal, det drejer sig om, at jeg i 1987 får det, man kalder større kræfter, og kan begynde at skrive igen. For jeg kan ikke skrive så godt, som jeg har kunnet tidligere liv af visse årsager. Karmiske årsager. Jeg har misbrugt min pen for mange breve, men for meget sludder. Og så har jeg så begyndt at arbejde op i Australien, og det går fantastisk godt med det. Det går jo, at vi har tjenester, og vi har undervisningssystem og skoler og nye uddannelser. Ja, det går fantastisk godt i Australien. Ikke fordi vi tiltrækker det store publikum, fordi de synes, vores energi er for stærke, men de er meget, meget glade for at komme hos os, dem der kommer. Og jeg har lavet en hel masse nye ting. Jeg har været her introduceret i Danmark. Vi laver en terapiform, der hedder Forever Breathing nu.
Og den terapiform skabte jeg lige efter juletid, for jeg var klar over, at rebirthing, det kunne jeg ikke lide. Der var noget galt med det åndedræt. Det vidste jeg hele, det har jeg vidst i flere år. Jeg kunne bare ikke sætte fingeren på, hvor den var gal med det hyperventilation, indtil jeg prøvede det selv. At det opdagede jeg, at det forserer en ud af kroppen, og man får kramper, som ikke er så gode, fordi der kan komme nogle skader i æderlæmet, og man renser for voldsomt ud. Så skabte jeg en terapi, hvor vi ånder helt stille og normalt, ånder ind og ud, og vi arbejder på et chakra ad gangen, ved at sende violet flamme ind. Dem, der ånder ind, altså patienten ånder rosalys ind igennem munden og ud gennem det center, der arbejdes på, og terapeuten arbejder violet flamme ind. Det er en proces, som alle kan lære på 5 minutter. De skal bare være healere, før de laver det, og forstå om strålerne og mestrene og sådan noget. Og den har vist sig at være så effektiv, den terapi, at folk de ser mange, mange liv på en gang, og de går igennem så meget udrensning, så der ligger en helt høj, der ligger sådan en helt høj skidt på gulvet lige gået. Og så arbejder vi med noget, vi kalder New Life Therapy, hvor folk ligger på gulvet og får og bliver guidet ind på de indre planer, bliver løftet og bliver renset igennem. Så jeg er ved at få en hel masse ting ned, som vi skal arbejde på for at rense os selv ud og få det bedre og komme i balance. Og den, det virker allerbedst på, det er mig selv. Jeg tager mig selv som eksemplet. At hvis jeg kan få det bedre med min karma og med alle de ting, jeg havde i den her inkarnation, så kan andre også få det bedre. Det er min moral. Så vi arbejder altså med de terapier og shaktipat, som vi sender, som jeg giver til folk, både i grupper og individuelt. Og så fik jeg at vide pludselig, at tiden var inde til at rejse til Amerika. Og jeg havde overhovedet ikke regnet, at jeg skulle rejse til Amerika før 1987. Men der er sket nogle ting på kloden, der gør, at vi skal rejse tidligere. Og det ser jeg ikke helt som et godt tegn. At hvis jeg skal rejse allerede nu, så er det fordi, at det ikke er så pænt i visse områder af kloden. For vi skal lave lysarbejde i Amerika, skabe 7 hovedcentre på kloden i alt. Det ene er Danmark, det andet er Island. Så har vi New Zealand, Australien og 3 Amerika. 2 i Nord og 1 i Sydamerika. Og det bliver meget interessant, fordi de fleste af dem er allerede skabt. Vi har været i New Zealand for nogle måneder siden, hvor jeg hurtigt fik en gruppe. Og det interessante er, at en tredjedel af dem er teosoffer. Fordi de har ventet på noget. Der er mange, der genkender mig. Og de siger, at de har ventet på noget krutterkanel. Og så arbejde praktisk med tingene. Så jeg møder jo mine gamle venner overalt, hvor jeg kører. Ligesom de sidder i stolen og venter. Og så går vi i gang. Så er vi gået i gang med dem. Nu skal vi tilbage i juni og lave et center på New Zealand. Det bliver et hovedcenter i Christchurch, i Shambhala, hvor vi skal bo en timeskørsel for Christchurch. Og vi breder os nu med lynfart ind i Amerika. Det der begyndte at ske, det var, at der kom psykiske messer i Australien, hvor vi deltog og havde boet. Og så fik jeg at vide oppefra, at jeg skulle bruge min stav til afrens, hvor jeg kun havde brugt den til at rense lokaler og en indvie med. Og det gjorde jeg, og der begyndte jo at samle sig en hel kø af flere hundrede mennesker ad gangen, der skulle afrense på disse messer. Ja, det kan du tro, jeg skal vise. Og så har det vist sig, at vi skal til messer i Amerika, hvor de har 20.000 mennesker, der kommer til en messe. Og der skal vi lave afrens. Og på den måde, så kommer vi hurtigt ud til befolkningen med vores ting. Og min stav, den fik jeg at vide, jeg skulle lave for 5 år siden. Staven her er et meget magnetiseret instrument. Og det er lavet af sølv med en guldring og en ametyst i toppen, som sender violette flammer ud, når jeg arbejder med den hellige ånd. Og jeg kan rense en aura på 0,5 minut til 1 minut. Og de gør det nu i de forskellige centre her i Danmark. Har vi forløsningsaftener. Og det er et dejligt instrument. Jeg har også svær, men det har jeg ladet ligge i Australien, for der er problemer i lufthavnene med det. Ja, du ved, jeg vil nødig lægge det i bagagen. Jeg er bange for, at det skal blive væk eller sådan noget. Kom til skade. Det er dyre instrumenter. Så jeg har ladet det blive i Australien. Men det her instrument, det kører jeg med ligegyldigt, hvor jeg indgår og står. Og noget nyt, vi er begyndt på, er, når jeg kommer tilbage, så vil vi gå ud og lave afrens på folk. Hvis der bare er 10 mennesker, der samles, så kører vi gerne ud til dem og laver afrens der, hvor de bor, for nu skal folk have hjælp. Vi kan ikke få ret mange til vores center, da Melbourne er et enormt område med næsten 3 millioner mennesker. Det er så stort som hele Sjælland. Og det er den måde, man kommer i kontakt med befolkningen på, det er ved at gå ud til dem. Til messer
at deltage, og så gå ud, hvis de vil have afrense og healing. For det føler jeg som vores største pligt, hvis vi arbejder under Kristus, at gå ud og hele vores medmennesker. Og så lærer jeg mine energimedarbejdere, at de skal bare arbejde, som vi gjorde de gamle dage, med at gå ud og hjælpe vores medmennesker der, hvor nøden er størst. Så nu rejser vi til Amerika, hvor vi skal deltage i en messe i Boston i august og New York i november. Og samtidig skal vi til Los Angeles og San Francisco og have workshops. Jeg har mødt nogle amerikanere, der vil lave workshops, altså stille workshops på benene. Det hele kom. Jeg skal fortælle jer, hvordan det kom. Det kom på én gang. Hierarkiet ville have, at jeg skulle indrømme, hvem jeg havde været offentligt. Og jeg ville ikke. Jeg har jo sagt det til mine energiformidlere ved det. Og der er nogen, der ved det, som genkender mig. Jeg ville ikke sige det offentligt, for jeg vidste balladen, der ville så komme i gang. Jeg har haft nok ballade. Jeg har ballade hele tiden, ligegyldigt hvad jeg laver. Og så tænkte jeg, gud vil jeg. Og så begyndte balladen igen. Og så gjorde jeg det. Så forstod jeg, at der var ingen vej udenom. Fordi det, jeg indrømmede, hvem jeg havde været, der ville jeg få kontakt med de mennesker, jeg havde kendt dengang. Og jeg skulle bruge dem. Og de skulle bruge mig. Og disciplerne bor i Amerika. Så snart jeg havde offentligt vedkendt, hvem jeg havde været i vores blad, så åbnede hierarkiet døren til Amerika. Det kom fra den ene dag til den anden. Jeg møder en dame. Jeg sidder på messen og mediterer. Og Moria står foran mig og viser mig en åben dør bag mig. Bag sig til Amerika. Det var den åbne dør til Amerika. Jeg åbner øjnene, og foran mig står en amerikansk dame, som Con havde sendt hen til mig. Og hun var indgangen til Amerika. For hun laver workshops. Hun hjælper læger til at kunne arbejde i Amerika, og vi udveksler. Og så besluttede vi os til, at vi skulle derhen. Jeg skulle ikke have været derhen før oktober, men de har presset på deroppe fra, at vi skal derhen allerede i august i stedet for. Og så er det, hvor vi skal hen til Mount Shasta, hvor Grevens Retreat ligger, hvor alle mesterne har et retreat i Californien, lige der ved Mount Shasta, og der skal vi lave verdensfredstjeneste. Så vil de have mig til november, vil de have mig til Adyar, og jeg vil ikke. Jeg vil ikke, fordi at der ligger så meget der, er trauma og lidelse, at jeg ikke er helt vild med at tage derhen. Og så er der også en anden ting, det er jo sprøjterne. Jeg er ikke så begejstret for de der store sprøjter, man skal have for at tage til Indien. Men nu har jeg fået det at vide til 20 gange, jeg skal til Indien, før vi går ind i 86, og så peger de på november. Og jeg vil ikke afsted, for jeg ved, at det vil sætte endnu mere fut i fejemål, at jeg skal til Indien. Det vil vække en hel masse til live. Jeg skal bruge det, men alligevel så prøver jeg på at vente med det. Men nu rejser vi nok til november på den måde, at jeg skal mødes med Bent og Hanne og Asger i New York, hvor vi skal lave noget arbejde på messen. Så rejser vi til eventuelt en workshop i San Francisco, og så tager vi til Indien, og så tager vi til Australien. Jeg er ikke i Indien mere end 10 dage. Det, der skal laves, det skal laves på stedet. Men jeg ved, hvad der kommer til at ske i Indien. Jeg troede, det kom til at ske i 87. Og derfor så har jeg ligesom ikke rigtig forberedt mig på, at det kommer 1,5 år før. Så tingene er altså ved at accelerere hurtigere, end jeg havde forventet. Så er det, hvor jeg skal arbejde i Amerika i 5 år. Og i løbet af de 5 år, der vil der blive skabt 3 hovedcentre. Så er vi inde i 1992, og der brænder det løs. Der får jeg nogle andre kræfter til rådighed, der gør, at jeg begynder at trække mig tilbage og skrive mere i stedet for. Sker der noget på verdensplan? Det er ikke verdensplan. Det sker, hvis jeg mener, altså det vemmelige kan ske for 87, når Shambhala-kraften rammer jorden. Men det, jeg har set, det er, at vi kan undgå det hele. Også jordskælv i New York. Det, der bliver vanskeligt, det er omkring 1996-98. Deromkring, så får vi geologiske forandringer på kloden, og dem kan vi ikke gøre noget ved. Det har intet at gøre med fred eller ikke fred, det er noget, der sker nu. Men så har jeg fået at vide deroppe fra, at hvis vi arbejder med lys, alle mennesker på jorden, altså ikke alle, men dem, der arbejder med lyset, virkelig forstærker deres indsats, så vil det vil køre over 3 generationer i stedet for 1, og så ske hurtigt. Geologiske forandringer vil komme over 100 år i stedet for
på nogle få år. Og det vil sige, at så dør der ikke lige så mange mennesker, som ville være død. Men jeg har altså set nogle ting. Jeg fortalte det jo til foredrag, jeg havde fået en ordentlig kundalini-tur, hvor jeg var ude af kroppen i 12 timer. Og der så jeg visse ting, der ikke kan ændres. Og det virker altså til, at temmelig mange millioner bliver taget op i rumskibet ved århundredeskiftet og skal bo der i 3-5 år. Fordi der sker nogle forandringer på kloden, så de ikke kan være her. Men nu må vi se, fordi jeg arbejder jo på den måde, at det lysarbejde, vi laver, der kan jeg se, at der sker noget positivt i jordens aura. Der er jo tusindvis af grupper, der arbejder med tjeneste og meditation og absent healing. Og det begynder nu i jordens aura at kunne ses. Det har ikke kunne ses før nu i 1985. Det har været meget mørkt og ufremkommeligt mørkt omkring kloden. Så rigtig uhyggeligt mørke. Ligesom om det var ligegyldigt, hvad vi gjorde, så hjalp det ikke. Og så sendte hierarkiet mig ned til Australien. Det fandt jeg ud af, da jeg var ankommet. De har sendt mig ned til det mørkeste del i hele Australien, hvor der er heksekulte, der florerer over hele staten. Og det, jeg mødte af modstand, da jeg kom derned, det var, at de vidste, at jeg var ankommet og skulle lave tjenestearbejde, så fik en hel mur imod mig. For alle disse kulte, der åbenlyst vedkender sig de mørke kræfter. Og det lykkedes også for et halvt år siden, da vi havde været dernede 2 år og lavet tjenestearbejde, at gå igennem muren. Det var ligesom klister. Vi kunne ikke komme igennem. Så der skete jo, det viser sig, at mit lysarbejde er næsten slut i Australien. Jeg kom derned for, at jeg skulle lave noget forløsning af noget karma med Michaelskraften. Og det er altså undervisningssystemet, der skal arbejdes op. Og det vil tage mig 2,5-3 år til allerhøjst. Og grunden til, at jeg helst ikke vil rejse til New Zealand før om 3 år, det er børnenes skolegang. Der er nogle af dem, der er færdige om 3 år, og den skolegang kan de nemlig ikke få i New Zealand i Christchurch. Så jeg skal se, om jeg kan vente i 3 år. Men vi kommer nok til at rejse hver anden måned nu, har jeg set. Vi kommer nok til at rejse måske 1 gang om måneden rundt omkring til i Australien. Det er jo et kæmpe land. Så skal vi fly alle vegne. Eller til New Zealand, hvor vi er ved at få et center nu. En af mine australske medarbejdere skal bygge et center op derhenne. Jeg efterlader ham der, når vi har været der i juni. Og så får de video. Shows, altså workshops, som er alt er optaget på video. Og så bliver det altså Amerika højst sandsynligt hver 3. måned. Så jeg kan godt se, at jeg tror nok, at jeg kommer til at rejse 1 gang om måneden, hvis jeg skal klare det program. Hvis jeg skal bygge det op, der skal bygges op i Amerika på 5 år, med det kæmpe land, så er jeg nødt til at rejse hver 2. eller 3. måned. Og det her, så må jeg gøre det. Og så har jeg også set, at grunden til, at så der findes ikke så mange gamle disciple på jorden. Så det er energien, de har brug for over i Amerika. For der er opbud af læger, der taler 1000 gange bedre end jeg. Og endda også har mere intellektuel viden, hvis det endelig skal komme til det. Men det er energierne. Jeg bliver kun sendt ud på grund af energierne. Og jeg har altså bare ikke haft energi nok til Amerika før nu. For amerikanerne, det er noget, der I skal bruge energi til for at arbejde over. Australien, det var træningen. Hvis jeg kunne klare australierne, så kunne jeg også klare amerikanerne. Og det er jeg altså kun de sidste par måneder. Australierne, det er det tungeste stof. Det er simpelthen fysisk eterisk stof. Det er meget, meget karmafyldt Australien. Både på grund af, hvad der skete i Australien med straffefangerne for 200 år siden. Og så hvad der har været sort magi på Lemuriens tid dernede. Det er så pestbefængt land, så hele landet, det brænder. Alting brænder, skovene, altså hele tiden går der ild i det, fordi at karmaen er, at Australien skal brændes rent. Men nu kommer der altså snart vand. Der kommer nogle forandringer nede i Australien, hvor der går noget oversvømmelser ind. Så altså det hele, der er mange ting, der kommer til at ske her på kloden, men forhåbentlig strakt over, altså strukket over mange generationer, så vi slipper for at få det helt store, det håber jeg i hvert fald. Og jeg kan godt se, at planen, som de gav mig i 1977, som greven gav mig, den stemmer overens. Jeg troede faktisk ikke, jeg kunne klare det før for et halvt år siden. Jeg så ikke rigtig ud til, at jeg kunne klare det alligevel. Men for et halvt år siden, da jeg begyndte, eller 5 måneder siden, begyndte at lave shaktipat, så gik det altså hurtigt. Fordi jeg blev forløst selv, ligesom jeg forløste folk, der kom til mig. Jeg får det jo hele tiden, og de får det jo kun 1 gang, ikke? Det har vist sig at tage en stor del af personligheden og forløse den.
Men så er det jo, nu skal vi til Indien. Det kommer rigtig kul på, så. Og Indien, det har jeg jo... Altså, jeg elsker jo Indien. Har du levet i Indien før? Jeg har jo været dernede i Indien. Og det er jo... skæbnen, der venter mig dernede. Hvad har du lavet der før? Ja, hvis ikke du kan se det, så må du meditere over det. Jamen, det kunne jo godt være, andre var interesseret. Ja, Anders, du genkendte dig med det samme. Gjorde du ikke det, Anders? Se. Det var Blavatsky. Det er man jo ikke i tvivl om. Det har du jo også omtalt. Ja, det er der, min skæbne ligger. Men du har også været i USA, så der må også være noget, du... Jeg må se, det er der, der begyndte balladen. I 1980, der kom jeg til New York. Og jeg løb jo rundt der. Jeg troede, jeg var Olcott fra 1979. Så tænkte jeg, derfor jeg kender mesteren, så jeg kunne føle, jeg var en. Jeg troede ganske bestemt, jeg var Olcott, der bare var blevet tyk og fed og lignede Blavatsky. Fordi at jeg havde... Olcott, jeg var jo kendt for at sige til Blavatsky, hun var for tyk, ikke? Jeg tænkte, det er nok bare karmaen, så har jeg fået det denne her gang. Nu er jeg blevet det, som jeg beklagede mig over. Og så tog jeg min medarbejder, Pauli, jeg lige havde mødt for et halvt år siden, med til Amerika sammen med Annie, min dual. Og vi var inde i et teosofisk samfund. Nej, det var bagefter, når vi vidste det. Jeg sad om aftenen. Jeg havde lige haft en workshop. 5 timers kørsel fra New York. En lille bit by derude. Og så kom jeg ind til New York, og jeg sad der på hotellet. Anne gik i seng, hun var træt, og jeg sad med Pauli ned under og drak en kop te. Så står mor og jeg lige midt imellem os. Jeg har aldrig set dem så tydeligt før. Øjnene var, som så vanligt, kigget dybt ind i mine. Der vidste jeg det hele. På de 10 sekunders øjenkontakt, der åbnede han hele mulevitten, som jeg kalder det på dansk. Jeg sagde til Pauli, nu vil jeg gerne fortælle dig noget, Pauli, men vi skal gøre det et andet sted. Nu kan vi ud og sætte os i foyeren, så skal jeg fortælle dig noget. Og så gik jeg ud med Pauli, og så sagde jeg til ham, at han var Olcott, og jeg var Blavatsky. Og nu begyndte hele balladen igen. Og så begyndte jeg at blive dårlig. Begyndte at blive tykkere og tykkere, ikke? Jeg kom jo hjem fra den tur. Og så begyndte min nyre at blive dårlig, og jeg begyndte at få de samme ben og alt det der. I kan se, jeg havde jo mødt, jeg havde talt med Blavatsky på de indre planer. Jeg vidste ikke, det var mit eget mentallæge, jeg sad og hyggede mig med. Fordi folk så hende sidde i min krop, men jeg troede bare, at hun så hjalp mig, når jeg talte. Men så begyndte det store chok i Amerika, hvor jeg fandt ud af, at jeg var henne. Og inkarnationen var ikke helt fin i kanten. Plus, at jeg havde jo en ordentlig karma for sidste inkarnation i forvejen. Og så Blavatsky karmaen, den var heller ikke for god. Så jeg fik et chok og mistede livsglæden. Og der kunne jeg altså mærke, ligesom om, det var ligesom om, jeg lå der på min seng, jeg havde nogle medarbejdere der. Det var ligesom om, jeg kunne gå over, hvis jeg havde lyst. Jeg mistede lysten til at leve, fordi jeg kunne se, at jeg ville få en inkarnation. Jeg følte, var lige så rædselsfuld, ikke? Så kom mesteren og talte med mig, at hvis jeg gik over, så var der vist ting, der ikke ville ske. Så kunne jeg ikke lave det arbejde, der skulle laves, så det ikke så godt ud for børnene heller og sådan noget. Og så gik jeg tilbage, og så fik jeg det altså nogenlunde. Men altså i 2 år efter var mine nyre mad dårlige, og så begyndte jeg at gå op i vægt og begyndte at ligne hende mere og mere. Og så var det jo, så, og det gør jeg jo stadigvæk, for det er en total efterfølger af den inkarnation. Så når jeg sidder på seng, så sad jeg på sengekanten på hotellet i Aarhus. Nede, hvor var det? I Finland. Min medarbejder, der var med mig, hun vågnede, ved jeg sad på sengen og var Blavatsky. Fordi folk kan jo se, at jeg får det samme gamle udseende tilbage i sengen, eller når jeg er træt, ikke? Så først sagde jeg til mesteren, det her, det holdt jeg altså ikke ud, at jeg skulle have sådan en inkarnation til, med så meget modstand og sådan forskellige ting og sager. Og der begyndte, så fortalte han mig, at det ville ophøre, når halvdelen af inkarnationen var slut. Det var 38 år, cirka. Og den er ophørt nu. Karmaen blev forløst inde på teosofisk samfund.
for 6 måneder siden. Der var jeg inde, og jeg er en af mine gamle venner, som også genkendte mig. En ældre dame, der har en loge derinde i Melbourne. Hun havde jo inviteret mig ind. Jeg sad jo derinde og talte i logen en gang om måneden. Og jeg sad derinde, og så hørte jeg mesteren sige, karmaen er slut. Og fra den dag af, der gik det jo meget hurtigt frem med min udvikling. Altså fik mere energi til rådighed. Og kan altså også mærke, at jeg begyndte at få hold over min vægt ganske langsomt. Det vil tage til 87 og gå ned i vægt. Men jeg tog jo 40 kilo på næsten. 30 kilo på. Og jeg begyndte at få de samme symptomer. Og så begyndte jeg også, det havde jeg allerede begyndt på den åndelige stim, det forstod jeg ikke hvorfor. Jeg begyndte jo at tale ligesom hende også. Sige de samme sætninger. Jeg begyndte at genkende den ene efter den anden for den inkarnation. Jeg genkender også dig, Martin, for den inkarnation. Og så får jeg altså en ny inkarnation nu, efter jeg blev lidt over 38,5. Så begynder en ny inkarnation nu. Det er en værre historie. Og grunden til, at jeg ikke vil ned til Adyar, jeg skal arbejde med meget stærke kræfter denne her gang, og mesteren venter på mig, og jeg kan bare, at jeg ikke er anderledes end andre mennesker, selvom jeg er ikke bange for kræfterne. Jeg misbruger dem ikke længere, men det kan godt blive overvældende. I kan godt forstå det, når man pludselig går ind i sit gamle. Der er en enorm energi dernede, der er bundet i hjertet. Og jeg har hele tiden vidst, at jeg skulle møde mesteren, men han ville ikke fortælle mig, hvornår. Men når jeg skal til Indien, så kommer det. Og greven i Amerika og Kutumi i Moria, en af dem i Indien. Og jeg har ikke haft et fysisk møde endnu. For jeg har altid set den mentalt. Og jeg har altid spurgt, hvorfor kan jeg ikke få lov til at se jer fysisk? Det kunne de ikke, på grund af karmaen. Jeg havde en inkarnation, jeg ikke vil nævne hvilken, før Blavatsky. Og den inkarnation, der lavede jeg nogle ordentlige brølere. Og lige før jeg døde, der stod greven ved min fodende. Og der sagde jeg til ham, at jeg bad om tilgivelse, for jeg kunne godt se, at jeg havde handlet forkert. Og der sagde han, at det ville tage 3,5 inkarnations afbetaling. Og den 3,5 er gået nu. Med denne inkarnation, da jeg blev 38 år. Hvad der betyder, at jeg kan igen få lov til at arbejde med visse kræfter. Og godt helbred og sådan noget. Får jeg for 87 rigtig pænt helbred. Men Indien, så vidste jeg, at jeg skulle møde mesteren, når tiden var inde fysisk. Og jeg er ikke bange for at møde mesteren, men der begynder min mission, og det er den, jeg er bange for. Jeg har mange missioner denne her gang. Og der er en, den store mission, jeg skal lave i Amerika, den bliver vanskelig. Og jeg bliver skudt i Amerika, i den her inkarnation. Men dør ikke af det. Jeg bliver skudt lige ved hjertet, og den energi, jeg får, når jeg kommer tilbage, for jeg dør i 10-15 minutter, at den energi, jeg får i 1992, det er den, som jeg venter på. Og så skal vi skrive. Men når man ved sin mission, som jeg ved den, og så er pivet og bange for læger, skalpeller, operationsbord, smerter, altså det er jo, jeg fik allerede min at vide af greven, jeg ville blive skudt i Amerika i 1977. Men jeg skød det så ud og sagde, nej, jeg klarer alligevel ikke den mission, så det kommer ikke til at ske. Det bliver en anden, der får jobbet i stedet for. Så fik jeg et chok nede i Australien, da jeg pludselig opdagede, at det ville ske. Fordi at jeg sagde så tak til arbejdet alligevel. Og flere af mine medarbejdere så, de havde bare ikke ville fortælle mig det, at jeg blev skudt i Amerika. Og jeg har jo en læge med, der er energiformidler. Hun er også med mig på det tidspunkt. Jeg skal dø i nogle minutter for at få den kraft, jeg skal bruge. På grund af min karma kan jeg ikke få den. Altså, vi har forskellige karma, ikke? Men det interessante er, at jeg fik i 1977 at vide, at jeg skulle dø. Hjertet ville standse, og jeg skulle bare være væk i cirka 15 minutter. Så troede jeg, at de ville lade mig dø i sengen. Og det var jeg bange for. Men jeg er ikke så bange mere, som jeg var dengang i 1977. Så sagde jeg, at jeg ville ikke alligevel. Selvom jeg fik kraften, så ville jeg hellere en anden inkarnation. Helst ikke nu. Og så op, hvad de ikke fortalte mig var, at jeg skulle ikke, det var ikke det, at det skulle ske. Det var i Amerika, lige før 92, hvis alt går efter planen. Det mener ikke, det kan afværes, så det ser temmelig sikkert ud.
Og så var det, at jeg troede, at så kunne jeg bare undgå missionen, og så skulle jeg ikke have over i Amerika at skydes. Så jeg kunne bare tage nogle mindre missioner, og så ikke den store mission. Og så kunne jeg vente til en anden inkarnation med det, når jeg blev lidt mere modig. Og så viste det sig i Australien, at det kom så til det, at jeg sagde ja til det alligevel. Jeg ville ikke, men min medarbejder Pauli, som taler til mig på mesterens vegne, fik mig overtalt. Det begyndte med, at de gjorde mig til verdenspræsident for Sharon over hele kloden, som jeg overhovedet ikke vil eje eller have den titel. Jeg vil hellere... Det er ingenting i den her inkarnation. Jeg vil hellere, at Pauli eller min mand blev verdenspræsident, og jeg bare kunne arbejde med energi. Men det hele er ledet i mønstret, at jeg skal blive verdenspræsident, fordi jeg skal lære nogle ting igennem det embede. Og så skal jeg så rejse rundt til alle mulige lande, og så begynder balladen i Amerika. Fordi man kan ikke komme med den energi. Amerika, det er ligesom Jerusalem. Der dræber de deres profeter, der dræber de folk. Man bliver ikke dræbt i Danmark, sådan vel? Der skydes med skyts, men det er astralt eller mentalt. Der er ikke rigtig kugler, vel? Og så tænker jeg, kan jeg vide, om de har løjet for mig, tænkte jeg. Om de nu alligevel lader mig dø. Og måske min mission er slut, og de ikke tør sige det til mig, fordi der er mange gange, jeg har fået halve sætninger ned, hvor jeg så finder ud af sandheden efter nogle år. De har ikke fortalt mig det hele sandheden hele vejen igennem, for så havde de nok været bange for, at jeg ikke tog alligevel. Og så tænkte jeg, nej, de lyver nok. Eller de tør nok ikke sige, at jeg ikke overlever alligevel, og så er det løb kørt. Men så har jeg altså opdaget, at jeg overlever. Fordi at jeg skal arbejde videre til jeg bliver 79 år. Og det har jeg så gjort. Jamen, så må man jo tage det, som det kommer, tænkte jeg. Men jeg ved altså, når det sker. Jeg ved nøjagtigt den dag, det sker. Jeg bliver mere og mere bevidst. Jeg vil vide nøjagtigt, når det sker. Det bliver på en stor scene, hvor jeg taler til en hel del mennesker. Og det mærkelige er, at i 1976, der kiggede jeg på Martin Luther King, som en af mine store idealer. Og som vidste, han skulle dø, det vidste han dagen før. Han var jo disciple. Det er derfor, han holdt talen med, at han havde nået bjergets top. Det var tredje indvielse. Han lå lige mellem anden og tredje. Og så var det, han gik ud næste dag. Og så blev han nu skudt. Han gik ud på sin balkon eller sådan noget. Og han har altid været en af mine store idealer. Og det er bare det, at jeg kan ikke nå den indvielse, jeg skal nå i den inkarnation, uden at blive skudt. Fordi det hører med i indvielsen. Og så fik jeg videre hierarkiet allerede 77, at grunden til, at jeg ikke døde i denne inkarnation, det var, at jeg blev brændt som Jeanne d'Arc. At fordi at jeg døde dengang, skulle jeg ikke dø denne her gang. Den død var overstået. Men den inkarnation har jeg også lidt under, fordi jeg blev svigtet, troede jeg, af hierarkiet. Og den har jeg lidt med under, den Jeanne d'Arc, for der begyndte, jeg arbejdede med Michael den her gang igen. Og så på grund af, at de svigtede mig dengang, så tænkte jeg, nu lyver de igen, ikke? Nu siger de, at jeg skal overleve, og så ender det galt. Men til den tid, der vil jeg have ingen personlighed tilbage, så jeg er fuldstændig ligeglad med spørgsmålet. Men i dag, jeg bliver altså nervøs i 77, men så fortrængte jeg det. Og så viste det sig, at det kom hele frem, men det kunne ikke undgås, at det led i planen, og det led i mønstret og indvielsen og hele muligheden. Så har jeg lært at leve med det, og nu har jeg det helt godt. Nu tør jeg rejse til Amerika i august. Det kan også ske før, man ved jo ikke, sådan, hvordan det løber, når det hele det løber før. Men nu har jeg vendet mig til missionen, og nu skal vi bare have arbejde udført, og så glæder jeg mig til næste liv, for der skal jeg være musiker. Slut med at være åndelig læger, det er rejst. Det er den værste branche, man kan gå ind i. Det er brødnid og jalousi og had alle vejen. Og så mennesker, man kan lide. Og så er det jo det, at næste inkarnation har jeg set, der arbejder jeg som dirigent. Og det vil jeg med hellere. Hvorfor er der den store kontrast inden for den såkaldte åndelige arbejdsafdeling? Brødnid. Det er enormt jalousi. Fordi alle er det kamp, ikke? Alle vil gerne have, altså ved den, de måske ikke er. Alle vil gerne have stolen, de ikke kan få. De vil gerne have embedet, de ikke kan bære. Altså det er ballade, ikke? Jeg har været igennem politiske stillinger i mange liv. Det var jo en trig- og slåskamp i korridorerne. Og så var der halshuggelser ind imellem og op i tower, ikke?
og sidde der i 10 år, så kommer måske levende ud. Se, alle de inkarnationer, det var jo også os, og det er jo ikke de store venskaber, der er skabt i de liv. Det er jo ikke det største venskab, der blomstrede op der. Og så skete der jo det, at Blavatsky havde mange fjender, for hun var en rappens gralle og en skrigende madame, der ikke kunne kontrolleres. Hun kunne ikke kontrollere sig selv og sit astrallegeme. Men hun var et stort, fantastisk indviet og et stort sjæl. Hun kunne ikke kontrollere sit astrallegeme. Og derfor arbejdede hun også for de negative kræfter, ligesom altså for de positive. Så skete der det, undtagen når mesterne brugte hende. Når hun var helt overskygget, så skrev hun for hierarkiet. Men når hun ikke blev brugt af mesteren, så var den jo vinende gal i de fleste tilfælde. Plus at hun tog stoffer, hvad der har gjort, at jeg har et æderlegeme, der ikke var så godt før nu. Det er blevet repareret. Så er det jo, at karmaen, den indhenter os jo på den måde, at vi har nogle inkarnationer, hvor vi ikke har det store venskab, og det er de mennesker, jeg mødte i dag inden for Teosofisk Samfund. Det var mine fjender. De skulle udarbejdes. Jeg genkendte dem hele den danske sektion. Det er ikke helt gode venner. De dræbte mig også som Jeanne d'Arc. Det var retssagen om igen der for 5 år, 6 år. Jeg sad jo der til retssagen, kaldte jeg det for generalforsamlingen, og pludselig så viste hierarkiet mig. Jeg vidste, at jeg var Jeanne d'Arc for længe siden, det har jeg altid vidst. At jeg stod der igen foran alle de præster og biskoppen på stolen. Og det var ligegyldigt, hvad jeg sagde og gjorde, så hjalp det ikke. Jeg skulle igennem det. Det var noget, jeg skulle igennem. Det var min elendige karma, at jeg skulle smides ud, fordi at Blavatsky ikke var helt fin i kanten. Hun skulle smides ud af sin egen organisation. Hun døde jo. De kunne ikke smide hende ud dengang, men denne her gang kom indhentet karmaen mig. Og jeg elsker jo det samfund, men jeg kan også arbejde udenfor, og det er jo teosofien. Det er jo det, jeg arbejder med stadigvæk. Så var det jo altså det, at det var jo gammelt had, og det, jeg kunne godt se det. Jeg har ikke nogen, beder ikke nag til nogen, men de kan altså ikke snuppe udseendet af mig, eller synet af mig, på grund af gammel had. Og de kan ikke arbejde så ud af det, det kan jeg, huske lov. Du forvandlede det jo på den måde, at du sagde, at du var dem allesammens mor, ikke? Jo. Og jeg kan ikke huske. Det er jo ligesom at løfte hele den proces, ja. Ved at sige, om I ikke holder mig, så elsker jeg jer. Ja. Jeg har aldrig haft noget imod. Jeg har altid godt kunne lide folk. Jeg har arbejdet mig ud af den af. Og derfor slår det mig lidt. Jeg var jo chokeret, ikke? Da de smed mig ud. Altså, jeg var jo chokeret. Det var jeg da godt nok. Det indrømmer mig da glædeligt. Jeg kan aldrig fatte, når folk opfører sig sådan. Det får jeg stadig ikke fat i dag. Men når jeg så kigger ned i min tidlige liv, så kan jeg se, hvor styg jeg har været. Og jeg kan da ikke bære en af til folk, når jeg selv har været værre. Se, jeg har altid haft den evne i denne inkarnation at se sandheden om mig selv. Jeg har altid bedt om sandheden. Jeg kan se alle mine stykke inkarnationer, og de gode også. Og jeg kan da ikke bære nag eller had til folk, når jeg selv har været 1000 gange værre end dem. Vi har stået der i inkariget og skåret hjerterne ud af folk og grint, når vi smed dem ned ad trappen. Jeg kan jo ikke stå der og pege fingre eller råbe skældsord af folk, når jeg selv har været 1000 gange værre på kloden her. Selvom vi har været sammen om arbejdet. Det var et gammelt magtkamp fra Atlantis. Vi skulle se, hvem der var stærkest, okult set og magisk set. Og det endte jo i Ragnarok. Og så er det, at jeg har bare lært hurtigere. Altså nu har jeg lært det. Fordi den Blavatsky, der lærte jeg det. Der rev de min personlighed i stykker. I den her inkarnation, der fik jeg et ordentligt gok, da jeg tog til Australien. Af visse ting, som ikke på det åndelige felt, men på andre felter. Hvis jeg ikke var rejst til Australien, så havde jeg ikke været af med den personlighed. Jeg havde noget af den, da jeg rejste fra Danmark. Ikke når jeg arbejdede, men jeg var ved, hvordan man er som menneske. Lidt af mit gamle temperament, som blev vasket, og lidt af den ene og lidt af den anden. Og så når jeg var dernede i 2,5 år, har jeg været dernede, og det er simpelthen næsten ikke noget tilbage. Og så har de lært mig at arbejde igennem hjertet. Jeg mødte en amerikansk læger i Australien, som, det er en længere historie, kender Blavatsky for tidligere. Hun fortalte mig, at du har mere hjerte nu. Vi genkender hinanden. De gamle disciple genkender hinanden. Hun sagde til mig, nu har du fået hjertet, hvad jeg manglede før. Så altså, det er rigtigt nok. Og hvis man ikke når hjertet, så kan man bare ikke udrette noget på jorden. Jeg var jo en værre madame. Utaknemmelig skarn, ikke?
ligegyldigt hvem der hjalp mig, så råbte jeg og skreg af dem. Og den her gang, der er jeg taknemmelig og glad, at det er de samme hjælpere, jeg har. Og de mennesker, jeg skal møde i Amerika, det var de finansiører, der hjalp Blavatsky. Ham, du var gift med et sidste liv. Hvad med ham? Har du fået afvist? Det er min mand i den her inkarnation. Nå. Jeg blev gift med herr Blavatsky, og det var Preben, der så det. Pludselig så sagde han til mig en dag, du er nok klar over, hvem Jorde er, ikke? Herr Blavatsky. Jeg havde jo set, forstår du, Blavatsky døde og blev inkarneret i Indien med det samme, hvor han var en af mine små indiske venner. Jeg så ikke min mand som Blavatsky, før Preben sagde det. Fordi jeg bor ikke ind i de gamle inkarnationer, det er hierarkiet, der åbner det hele. Jeg har nemlig ikke gjort noget for at se min gamle liv, det er hierarkiet, der åbner. Og da jeg så det liv før Blavatsky, der fik jeg mit liv chok. Jeg troede, jeg havde været så flink de sidste 2.000 år. Jeg troede, jeg havde da været engleagtig de sidste 2.000 år, ikke? Der var ingen dårlige inkarnationer, så begyndte de at komme. Så begyndte hierarkiet at åbne det ene efter det andet. Så jeg fik jo et ordentligt gok i nøden nede i... Jeg vidste jo, jeg havde været Cromwell før, at det var en af dem. Men så har jeg jo forstået senere Cromwells gode mission. Der er to forskellige missioner i et menneske. Jeg har været mange politiske hoveder her på kloden. Og jeg havde nogle pengevanskeligheder i Australien for at betale Cromwells skattekarma. Jeg måtte have hjælp fra Danmark. Vi kunne ikke leve sådan uden videre. For det er svært, indtil jeg begyndte virkelig at få skolerne op at køre. Det var Cromwells skattekarma. Det var alle de penge, han tilrendede statskassen, der skulle ind der. Ikke? Altså det er karma hele vejen igennem. Og ved at jeg kan se inkarnationerne, så kan jeg se karmaen. Og så kan jeg ikke skrige til hierarkiet, at jeg er rasen over karmaen, jeg har. Hver gang jeg har været gal, så har de vist mig, at det er min egen skyld. Og efter jeg så har indset det en gang for alle, det gjorde jeg for nogle år siden, så har jeg ikke skældt ud siden. Jeg kan jo ikke skælde ud på hierarkiet, når det er min egen karma, jeg sidder og koger rundt i. Så nu er med er det slut. Og nu kan jeg rigtig begynde at arbejde den her inkarnation. Skolerne og arbejde muligt. Det har været en slem historie med teosofferne rundt omkring i verden. Slem historie. Så gjorde jeg det, at så fik jeg ned af hierarkiet, jeg har jo mødt Jeffrey Hudson og hans kone, da jeg var i New Zealand for 6 år siden med Preben. Og så fik jeg at vide, at jeg kom til New Zealand, at jeg skulle kontakte hende. Og jeg fik fundet ud af, hvor hun boede, og jeg kom derhen. Og der sad vi og kiggede på hinanden, så ringer det, banker det på hendes dør, hun bor på sådan et alderdomshjem nu, med dejlig dame. Klar i toppen endnu, selvom hun er en ældre dame, og så kommer der en ung teosof ind ad døren. Så sad jeg og min yderleder fra Australien, ham og hende, vi sad der og kiggede på hinanden. Det var lille værelse, det er sådan en lille bitte værelse, hun havde. Og der sad jeg og lignede mit gamle selv, og teosofen har bare sad og kiggede på mig hele tiden. Han gloede og gloede og gloede, øjnene ved at trille ud af hovedet på ham. Og hun sad der med sine devakræfter, og jeg var kommet for at sige tak til hende på hierarkiets vegne for det arbejde, hun har udført den her inkarnation. Hvor der ikke foregik i det værelse på de indre planer, det var ikke smart. Det var helt kuldret, da vi kom væk derfra. Min yderleder, hun var helt dårlig flere måneder efter. Der sker så mange ting på de indre planer, når vi møder de gamle. Og der er det altså vist sig, at karmaen er slut, og at jeg nu kan arbejde bedre uden for mad i fjendskab. Fordi teosofferne har skadet os en hel del herhjemme. De skadede centret en hel del. Og bliver ved med at sladre og sige forskellige ting. Men det kan jo ikke... Altså, jeg kan jo ikke gøre noget. Jeg kan jo kun hæve mig over det. Altså, jeg kan jo ikke skælde ud. Og så har jeg jo sagt sandheden, altså, til Jyllandsposten, hvor det morer mig med at sige, hvem jeg har været. Nu udgiver jeg det ud frivilligt. Og så tænkte jeg, nu bliver jeg ballad igen. men nu kan min energi bedre klare det skyt, der kommer. Men jeg holder jo et teosofisk samfund. Jeg elsker det, den viden og den energi, de arbejder med. Men der er bare ingen, der vil lave skoler og børnehaver. Der er heller ikke nogen, der vil lave uddannelse for menneskerne, som hierarkiet gerne vil have. Så nu har vi skabt den.
så må vi se, hvordan det går med det. Der sker altså nogle ting længere frem med Teosofisk Samfund og Charme, længere frem efter Rada Bonnier er afgået. Danmarks situation som sådan, hvordan ser det ud? Du har ligesom på et vist tidspunkt, skal man sige, set med bekymring på, hvad der vil ske med Danmark. Du mener krigsmæssigt? Ja, krigsmæssigt. Altså indtil videre, så er det afværget på grund af lysarbejdet, der foregår her i landet for alle fine grupper. Da jeg rejste, så det sort ud. Men da jeg kiggede på det nede fra Australien, det ser bedre og bedre ud. Hvis der sker noget med Danmark, det er en kortvarig affære. Og Danmark er jo udvalgt. Det er jo et fint, godt land. Der bliver fine retreats for disciple her. Det er interessant med Danmark, for jeg sad og spekulerede på i mange år, hvorfor at alle de gamle disciple var født i Danmark. Altså alle dem, der har været med mig i mange liv. Mange af dem. Så hvorfor bor de her i Danmark? Det var et mystisk land at inkarnere i. Men så fandt jeg ud af, at det var nationalkarmaen her er meget lille. Og man kan få lov til at arbejde her i fred og ro, indtil man er trænet færdigt til at gå til udlandet. For der er sandelig ingen fred og ro i Australien. Det er simpelthen pace. Det er som at bo i Amerika. Der er sådan en pace på. Der er sådan en speed på over alt, hvad der foregår. At der, man når ikke at trække vejret. Derfor skal jeg til New Zealand, hvor jeg kan skrive. Jeg kan ikke skrive i Australien. Man kan ikke skrive der. Totalt forskellig fra hinanden. New Zealand er et åndeligt land, Australien det er ikke. Og Danmark og New Zealand hører sammen karmisk. Og derfor skal vi ned der og arbejde. Preben han bor jo her i landet, og ham arbejder jeg ikke med længere. Og hvorfor ikke det? Ja, det skal jeg fortælle dig, søde. Det der er sket for mig de sidste par år, det er det, der sker med den indvielse, jeg skal igennem af mine gamle venner, vender med ryggen. Af forskellige årsager. Det er noget, vi skal igennem. Og årsagen kan jeg ikke rigtig fortælle. Det er noget intimt. Men vi kommer til at arbejde senere sammen med inkarnationen. Højst sandsynligt efter 92. I hvert tilfælde, så går det jo fremad. Og det ser pænt ud med Danmark. Og det ser fint ud med lysarbejdet i Norden. Og vi skal til at nærme os Tyskland, og vi skal ned og lave noget lysarbejde i Tyskland. Det er meget ildtiltrængt. Tyskland har en forfærdelig karma. Vi har fået et medarbejderpar, der bor i Tyskland nede ved Hollands grænse. De har en okkult boghandel. Og de vil så forsøge at bygge et lille charncenter op der, hvor Asger og Bent kan komme ned og lave lysarbejde og tale, så kommer jeg fra Amerika. Tyskland det er et land, som har uhyggeligt brug for energi. Lysenergi. Og der er jo temmelig mange mennesker dernede, der er disciple af Østerlandske guruer. Men det, de trænger til, det er de 17 trin til fuldkommenhed og verdenstjenesten, altså fredensfredstjenesten. Så Tyskland, det er et sted, som jeg mægtig gerne vil ind i, snarest muligt, for at hjælpe dem. Der skal jo ske nogle karmiske ting der, der ikke er så rare, der ikke kan undgås på grund af to verdenskrige. Men der kan komme med lys inden jo. Så er det jo... Norge og Sverige? Norge og Sverige, altså Norge... Der er kommet en del lysarbejde ud i Norge. Det er ikke det helt store, men nordmændene er meget, meget åbne for lysarbejde, men svenskerne er mentalt lukkede. Hvad med Rusland? Og Rusland, der kan der ikke komme så meget lysarbejde, før at vanskelighederne på jorden er overstået efter århundredeskiftet. Så kommer der et enormt center i Rusland, der vil blive noget af det stærkeste, vi har set her på kloden for lysarbejde. Det kunne jeg mærke, da jeg fløj over. Rusland er et fantastisk land, men der ligger en jernklo over det. Regeringen. Vi sender, men det kan ikke køre ind i landet. De er totalt modstandere af religiøst arbejde. Hvis lysarbejdere skulle tage til Rusland, så bliver de sendt i fængsel, hvis de bliver opdaget. Det er jo forbudt. Altså Rusland kan vi kun hjælpe via lysarbejde, vi sender for tjenesten derover, hvad vi gør. Og så har hierarkiet, altså I må høre, det lyder fuldstændig sindssygt, men I er åndelige mennesker, så I forstår det jo nok. Strejken, den svenske strejke, den skete, fordi jeg skulle over Rusland med fly til Finland. Så snart jeg havde været i Finland, hvor vi havde fløjet to gange over Rusland, så vidste jeg, at den strejke ville ophøre. Det gjorde den også. De kunne ikke forstå, den tog så lang tid. Jeg forstod det heller ikke. Jeg stod derude i lufthavn.
En hel time skal jeg flyve ekstra. Fordi de har strejke i Sverige. Så sad jeg i flyvemaskinen. Så kiggede jeg ned, så var jeg klar over med det samme, at der var, at jeg skulle over Rusland to gange til at have lysarbejde, og så på vej hjem til Bangkok, det er altså fire gange. Og så er jeg nu holdt op med at komme med for hurtige bemærkninger i lufthavnen. Nu holder jeg op. Nu holder jeg op med at sige de negative kræfter, der er på spil, for det var de positive. Så kom jeg hjem fra Finland. Så snart mine medarbejdere kom hjem fra Finland dagen efter, så røg strejk. Så altså det er altså de positive kræfter, der også står bag ting, for at der skal laves noget. Man kan nemlig lave lysarbejde i luften, og vi kørte meget lavt, vi fløj meget lavt. Jeg så hele landet ligge ned under flyvemaskinen. Det er de mest mystiske ting, der sker på kloden. Altså nu er jeg jo vant til det, så jeg tager det jo som ganske almindeligt. Hvis man skal fortælle til folk, at der højst sandsynligt at være strejke, fordi vi skulle flyve over Rusland, så tror de jo, man er bindegal, ikke? Altså, det er utrolige ting, der sker her på kloden. Man er helt engang vendet sig til det selv, vel? Så det er jo meget interessant. Og meget interessant noget, som man oplever hele tiden. Og så har jeg altså forbundet mig med den meget fine, store fjerdeindvid, der bor i Rusland. Fantastisk adept. Næsten på adeptstadiet, der er født i Rusland som et offer. For det er deres karma, er skrækkeligt over. Hans energi kommer kun igennem på de øverste planer. Han kan ikke komme igennem på det fysiske. Tiden er ikke inde. Men vi får jo Bodhisattva-skole der. Vi får en kæmpe skole i Rusland. Og det kan jeg mærke, når jeg stiller ind på det land. Det er et fantastisk land. Jeg må regne med, at vi har haft inkarnationer der. Greven har rendt rundt der. Hans disciple var jo Katharina den Store og alle de der. Altså det er simpelthen et fantastisk land. Men der ligger en jernklo over det. Og mørke går lige ind i Finland. Det er derfor, vi skal have et charmcenter hurtigst muligt. Det mørke, Ruslands bredder, det går lige ind i Finland. Det er en frygtelig energi. Og så begyndte jeg at stille ind på, hvorfor er der den uhyggelige energi i Finland? Spioner. Spioner alle vejen. Jeg er altså glad for, at jeg ikke skal bo i Finland, for at sige det rent ud sagt. De ligger med en uhyggelig nabo. Så lysarbejde, det laver jeg og min medsjæl, Claire Prophet, i Amerika. Laver så lysarbejde med invokationer, i det hun får folk, så synger de crazy timevis, stort arbejde, og rense ud på astralplanerne. Ikke? Der er nogle læger, der er udvalgt af hierarkiet. Alle har vi vores missioner. Jeg laver verdensfredstjeneste og render rundt med min stav. Hun får folk, så synger de crazy døgndrift. Jeg så hende i Australien, fordi hierarkiet sendte mig hen til foredrag, hvor hun skulle deltage. Jeg vil nu ikke have været der. For jeg kender hendes arbejde ud af en. Jeg kender hende på de indre planer. Så jeg røg derhen. Vi skulle lave noget sammen. Og det er jo meget morsomt at se hende i virkeligheden. Det er jo en smuk dame. Smuk dame, ikke? Sang de crease der. Violet flamme og sådan noget. Vi kan ikke undvære hinanden her på kloden. Så har vi jo utallige indiske store guruer og vesterlandske. En af de vesterlandske indviet, det er jo Ivanov. Jeg ved ikke, om han lever endnu. Han er bulgar, der boede i Frankrig. Han er en af de rigtige indviet. Der er ikke ret mange af dem i Europa. Hvad mener du om Krishnamurti? At Krishnamurti vil jeg ikke udtale mig om. Ham har jeg noget karma med. Ja, det har jeg. Jeg er gal på ham. Jeg har arbejdet det ud. Men jeg var gal på ham. Og den sjæl kender jeg. Jeg var gal på ham for det, han gjorde mod Annie Besant. Annie Besant, det er min datter Maja. Og Annie Besant, hun blev næsten sindssyg, da Krishnamurti gik. For det var jo, hun elskede ham som sin søn. Og jeg har noget på ham. Hvad har du så til Let Bitter? Alle ved jo, hvem Let Bitter er, ikke? Så det har altid undret mig med teosofferne i det land, at de ikke kan se ud fra deres egen næse. De er her jo alle sammen. Selv biskop Wedgwood er inkarneret her i landet, ikke? Letbitter bor her også. Han ligner jo sig selv totalt. Det er bare folk, der er fuldstændig totalt blinde, ikke? Letbitter og jeg var ikke de store venner dengang. Vi så ikke så meget til hinanden. Letbitter og jeg, den sjæl, der er Letbitter, ham kom jeg ned på jorden med som den allerførste. Vi kender hinanden meget godt. Han er den
Han er en af dem, jeg elsker mest, sjælsmæssigt, på den klode. Jeg er inkarneret med ham lige fra begyndelsen, og vi har haft mange liv sammen. Nogle gode og nogle dårlige. Det undrer mig, at teosofferne ikke kan se ud for deres egen næse. For vi ligner jo, han ligner jo sig selv totalt på en prik. Man skal bare se på et af hans billeder. Men jeg kan ikke udtale mig, hvem han er. Vi kan ikke gå og tale om andre end os selv. Ja, det eneste, jeg kan sige, det er, at Maja er, var Annie Besant og Pauli Olcott. Vi tog ind i det teosofiske samfund. Der er to teosofiske samfund i New York. Det almindelige, og så det fanatiske. Vi tog ind i det fanatiske, der kun anerkender Georges bøger, som vi jo også kender. Du ved jo udmærket godt, hvem George er, hvis du glor. Hvis du kigger nøje på Asger, når han kommer ind ad døren næste gang. Han må jeg nemlig godt tale om. Og så Blavatsky fans, ikke? Så kom vi derind til noget sludder. Og gå der og bygge Blavatskys bøger op. Og hende op som en pedestal, og så George, og så Ernie Bessen og Olker. Det var bare bras, ikke? Så gik jeg derind og kiggede lederen lige ind i ansigtet og øjnene. Og der stod vi. Der stod jeg og Pauli og Annie, som var en anden teosof. De fik deres liv chok derinde. De vidste ikke, hvad der skete. Vi bare kiggede på dem. Vi må have standset det sludder. Vi kan ikke have den sludder her på kloden med alt det fanatisme. Og jeg tror ikke, de fandt ud af, hvad der skete derinde den aften. Vi stod bare og kiggede på dem. Og kiggede lederen ind i øjnene. Han fik et chok. For vi lignede jo os selv. Og så gik vi. Uden at sige en lyd. Jeg har vist os lidt rundt. Jeg vil prøve på at standse det fanatisme. Det er noget skrækkeligt noget med det fanatisme. Med de der Blavatsky skal nu laves til en halvgud. Og en judge. Han spørger jo udmærket, men altså... Jeg kan ikke lide folk, der siger, at Annie Besant og Olcott var ikke rigtige teosoffer. Det var ikke, de var jo ikke noget. Det er det værste sludder og humbug. Det var Annie Besant, der spredte hele teosofisk samfund ud. Det var hende, det var hende og Olcott. Det var hende og Ledbetter, der fik bredt ud over hele kloden. Det var ikke Blavatsky, for hun døde jo, og hendes personlighed kunne folk ikke klare alligevel. Det var Annie Besant og Ledbetter, store arbejder Olcott. Og når man så går og siger, at Annie Besant, det er jo ikke noget, og det er... Så måtte jeg jo lige ind og give dem noget energi der. Og sige til dem mentalt, sådan arbejder hierarkiet ikke. Så man gør jo sit på sin bedste måde, ikke? Ja, det bliver spændende at se. Nu var det jo det, at teosofisk samfund var den nye forløber for den nye verdensreligion, som Alice Bailey fortsatte med, og som vi fortsætter med den her inkarnation og andre inkarnationer frem. Næste gang, der er næsten alle disciplene musikere. Vi laver nogle orkester næste gang, og nogle kor på tusindvis af stemmer. Næste gang vi inkarnerer, er jorden reddet til musikken. Det er derfor, vi har jo været komponister før i tidligere liv. Og nu får vi endelig vores musikgaver tilbage, som vi græder sådan over, at vi ikke har denne her gang. Næste gang skal vi rense hele jorden, så vi ikke kan gøre det med energi, med musik. Så renser vi kloden. Og det, der sker, er noget, der aldrig er sket for kloden, det er at indvide af dirigenterne og musikerne og disciplene. Vi har nogle disciple over det hele, men ikke store indvide. Jeg har set, at når korene synger og musikken spiller, det kommer noget klassisk musik, der er lidt anderledes end det, vi har i dag. Det er også spille klassisk musik. Der rives løret tilbage til de indre planer, og der står korene fra de indre planer og synger sammen med jordens kor. Så renser vi kloden. Så er det så arbejdet færdigt. Så når jeg har det rigtig rejsesfuldt over, at jeg vil så gerne holde op som åndelig læger og leve det almindelige liv. Og gå helt ind i hemmeligheden igen. Altså helt obskuritet. Så ser jeg den musikerinkarnation, hvordan jeg står og dirigerer, og så kan jeg holde det ud igen. Hvis jeg bare får lov til at blive det næste gang dirigent, som jeg elsker at være, så klarer vi det. Det er guleroden, de holder foran min næse. Og så har jeg set på folk i auraen, hvem der kommer til mig som musiker næste gang og sidder i orkestrene. Det står allerede nu, det står i auraen, hvem der er musiker næste gang. Enorme orkestre, det er en musik, der er så fænomenal, for vi må ikke give den for fuld udblæsning denne her gang. Hele jorden revner. Hvis ikke vi renser kloden nu, så kan vi ikke spille musikken næste gang. Den mand Samuels Peter, han fortalte mig,
Jeg var taget over til Amerika, til Canada, og skulle spille musik, inspireret musik i en kirke dagen efter. Han drømte, at hvis han spillede på det orgel, ville der komme jordskælv. Så gjorde han det ikke. Ja, og det vidste han, og det ved jeg også. At hvis jeg var blevet musiker denne her gang, med de devakræfter, jeg har til rådighed, Michael, jeg ville stå op og spille, ikke sidde. Jeg ville ikke kunne kontrollere. Devakræfterne ville brænde hele jorden sammen. Har du hørt, når Niels Peter spiller? Nej, jeg har kun hørt lidt bånd. Ja, har du hørt, når han improviserer Michaels kræfter? Yes. Hvis han gjorde det på orgel, så brænder hele byen sammen. Det er enorme kræfter, kan I forstå, devakræfterne. Det er enorme kræfter. Det sætter hele jordskorpen ravner. Hvis ikke vi renser ud nu, kan vi ikke komme med musikken. Han bliver holdt tilbage, Niels Peter. Han må ikke spille for fuld udblæsning, så ryger hele København. Så ryger undergrunden. Så næste gang, så får vi lov. Nej, hvor skal vi spille? To orgler. Tre klaverer. Det er sådan, at vi står på tangenterne. Og så står de her enorme kræfter bag os, og så spiller vi. Når orglet spiller i Notre Dame, I kender måske den berømte organist Pierre Couchereau, der spiller i Notre Dame. Han har lavet musik til liturgien. Jeg har den på plade. Jeg kom og besøgte Leadbeater's bolig uden for Sydney, da jeg var der sidst. Altså jeg var i Sydney for 1,5 år siden med Preben. Og der spillede hun den musik, så fik jeg fat i pladen. Den plade, den orgel, hvis det blev spillet af en indviet, så røg kirken. Så røg hele bygningsværket sammen. Han spiller, han tramper, altså det er sådan, så hele orglet, det brøler. Og så, han trykker ned på alle pedalerne, og så brøler. Se, hvis en indviet gjorde det, så var der ikke noget på Rigsbanen næste morgen eventuelt. Det sætter fod i alle vibrationerne. Så vi kan ikke gøre det nu, men næste gang, nej, hvor skal vi spille? Og det holder livet oppe, altså det holder humøret oppe i mig, for at være åndelig lærer, det er ikke særlig morsomt. Det er dejligt at undervise, men det er ikke morsomme virkninger, eftervirkninger, dønninger. Altså alle de problemer, man har med folk fra fortiden, og så altså jeg vil så gerne være gode venner med alle, men det er uladsiggørligt åbenbart i personlighederne her på kloden. Men det interessante er, at de teosoffer jo, som ikke kan døje synet af mig, vi har pragtfulde samtaler på de indre planer i vores højre læmer. Der er jo ikke noget i vejen. Så vi står der og omfavner hinanden og taler pænt. Og sådan, men i det fysiske, hvorfor kan folk dog ikke lære, tænker jeg? Hvorfor skal det dog altid være på den måde? Men så gør jeg bare det, og så begynder jeg at tænke på mine rejsesfulde inkarnationer, hvor jeg har sendt folk i tower, ikke? Og jeg har ikke lavet med folk selv. Så må det være karma, tænker jeg, at det er sådan. Men næste gang, så skulle vi være venner. For så skal jorden altså forløses 100% med musik. Og der kommer nogle stemmer. Kor med tusinde stemmer. Og de stemmer, det er aspiranterne og disciplene. Og når de synger, der er ikke det, man ikke kan gøre ved den jord. Så jeg glæder mig til næste gang. Ja. Jeg synes egentlig, du skulle præsentere din arbejdsblog ja. Også. Ja, jeg vil lige præsentere. Det er jo Con. Han forstår ikke kuk, men han kan lide energien. Ja. Han kommer fra Australien, og han skal videre til Amerika, og så skal han lave noget arbejde for mig, før jeg kommer. Og det er Bent. Han er jo, jeg kalder ham jo, han er min kirkens mand her i landet, kalder jeg ham for. Han er jo min tempelpræst. Den store hivfant. Og han arbejder jo fint, som han jo altid har gjort det, her på kloden med energier. Så har vi Sten Meyer, han er jo den fynske hivfant og healerskolemand. Og han arbejder jo under greven, det kan man jo se med et halvt øje. Så har vi den søde pige der, det er jo en healerskoleelev, der er færdig nu, og som hjælper til i Stens center, ikke? I den hvide linje. Vi hjælper til nu, bliver en af lederne, og den gode Iben dernede hjælper fint til, og arbejder uselvisk her i, på Fyn. Og fine, gode medarbejdere har jeg. Fine, gode, søde, rare mennesker. Men de australske medarbejdere, jeg har, vi har fået det meget fint med hinanden. Vi forstår hinanden totalt. Vi skal rejse sammen, og vi er på bølgelængde. Og de ved, at jeg er læreren, men vi er venner.
Og det er nær sagt umuligt, at det kan køre på den måde som åndelig lærer. Men jeg sagde til hierarkiet, at hvis jeg skulle være åndelig lærer på den klode, så skal jeg være ven med folk, og vi skal kunne tale som venner. Jeg vil ikke være fjern. Jeg vil ej heller være upersonlig. Jeg vil ej heller sidde en halv meter væk fra folk, altså på den måde. Det egner jeg mig heller ikke for. Så jeg har problemer på grund af det, at jeg opfører mig som et almindeligt menneske. Men jeg har det bedst ved det. Fordi at jeg har mange mennesker, der går, fordi jeg opfører mig som et almindeligt menneske. Og ikke som det vanlige guru, der sidder værdigt på stolen. Det er meget sympatisk, at du får det dernede. Så jeg har altså fundet nogle søde mennesker, som jeg har kendt i tidligere liv, som jo altså kan lide mig, som jeg er. Og så vi arbejder virkelig godt sammen. Det kan Bent fortælle. Så tjeneste arbejder godt sammen, ikke Bent? Jo, tydeligt. Meget tydeligt. Jeg kan mærke energien, den, når de fremser påkaldelserne på deres engelske australiske. Efter de har fremset på dansk, og de er måske 70 eller 80 eller 100, ikke? Så er der en lille flok på 6, der siger det samme efter. Så kan man mærke en særlig kvalitet, der slår igennem. Det er utroligt mærkeligt og lidt beskæmmende. Det er noget, hvor et team samarbejder er fuldstændig enige. Der skal ikke så mange til, så vi bare kan samarbejde. Det er sådan en. Vi har det godt, så nu farter vi land og rige rundt sammen. Og så kommer Bent og Hanne løbende til Amerika. Er der nogen, der har spørgsmål? Ja, karmafællesskab. Må du jo have med ham, der skal skyde dig? Jeg skal fortælle dig en ting. Nu skal du høre noget interessant noget. Jeg vil heller ikke se filmen om Gandhi. For han blev også skudt. Og det var der, hvor jeg begyndte at finde ud af, at jeg skulle igennem det alligevel. Så lånte vi den videoen. Den, der skyder en, det er altså, det er reglen en, man kender rigtig godt. Måske ikke så godt, men altså, det er en, man har haft noget at gøre med. Altså, hvis vi kigger på Jesus og Judas, de var dualer. De var nære dualer. Og det var en rolle, som den sjæl ikke kunne lide at spille, men han gjorde det. Nu er det på det andet plan her selvfølgelig, det er jo ikke Jesus og Judas, men hvis vi kigger på Gandhi, han blev skudt. Og den mand, der skød ham, han elskede ham jo i virkeligheden. Men han skulle jo bruges til det. Og de negative kræfter kaster til følelserne for folk, så at de gør det, de skal gøre. Højst sandsynligt, hvis jeg skal skydes, det menneske, der gør det, det er sikkert en god ven for en eller anden inkarnation. Det er ikke fjender. Det er nogle roller, som nogle sjæle påtager sig for at hjælpe. Det er det samme med, hvis vi kigger på Henrik den 8. Han halshuggede jo sin gode ven, Thomas More, hvis disciple han jo var i virkeligheden. Og det er med, der er meget typisk, at hvis en skal henrette en mester, så bliver disciplen en af de kæreste disciple. Og det er jo meget interessant, når man kigger ned i historien, som jeg gør ofte. Og der kommer det altså frem, at dem, der bliver brugt, det er nogen, man kender rigtig godt. Det er absolut ikke fjenderne, det er kun slaget. Ikke dem, der skyder. Det er ikke dem, der tager mod til sig. Det er kun slader, ikke? Det er mere, altså... Jeg har også nogle gange kigget... Kennedy, han var jo også disciple. Hvem? Den, der dræbte ham. Han skulle jo dræbes. Hans mission var slut. Han skulle dræbes for at gå videre på stien. Og det er jo... Det er ikke dem, der er fjenderne i de liv, vi får efter. Og dem, der er fjenderne, det er dem, som vi har. Blavatskys fjender, det var jo Coulon. Madame Coulon og hendes ægtemand. Og ikke så meget ægtemanden som konen. Hvis man så læser sandheden, så var hun jo ikke helt flink mod denne her dame. Og det er jo dem, jeg har mødt i den her inkarnation. Det er alle dem, som man har gået og skældt ud på jernbanestationerne og trapperne. Det er alle dem, der er fjenderne. Det er ikke dem, der skyder en. Ja, hvis de kunne, så gjorde de, men det er ikke dem, der bliver brugt til det.
Ja. Og ved gode venner. Ja. Er det en kraft? Ja. Ja, det er en kraft. Det er en kraft, der går ned over folk, de ikke aner, hvad de laver. De skal bare gøre deres. Man kan ikke undgå, altså der er noget, der, altså Abraham Lincoln blev skudt bagfra. Altså det er mange gange desværre. Han var jo avatar. Han var raceavatar. Det er jo altså prisen, ikke? Det, I skal igennem det samme. I har været igennem så mange døde nu for sagen, at I nu kan sidde her og modtage de åndelige visdomsord uden at dø. Det vil sige, der kommer ingen Gestapo eller KGB ind ad døren og pågriber jer. I får lov til at sidde her i ro og mag og udveksle åndelige sandheder. Det har I ikke altid kunnet. Hvor mange mennesker ikke går i døden, for at vi kan sidde her? Tænk på Annie Besant, Giordano Bruno, og så denne meget fantastiske græske filosof, hvad var det hun hed, der blev flået levende. Det er bare nogle af dem. Det er helt, for vi kan sidde her i dag, så er mennesker gået i døden på stribe. Og for hver verdenslæger kan arbejde, går mennesker i døden. Hvor mange mennesker er ikke døde på grund af Kristi lære? For på grund af hans lære er lidelse. Man lærer kærlighed gennem lidelse, og lidelsen var, at de skulle dø. Nu er de døde så mange gange, nu er de blevet bange for Kristus og hans budskab. Men så må vi forløse dem og gøre dem glade, at de kan modtage Kristus igen på en ny måde. Men der er ingen, der rigtig har skulle dø for Buddha, men de skulle sandelig dø for Kristus. Der har ikke været mange værende, der er ingen krig været over Buddhas lære, men der har været krig over Kristus, og er det stadigvæk. Og det er de ting, folk er født med. Men når de så er døde, så mange døde for en verdenslære, kan de ikke tåle at høre ordet Kristus eller Gud længere. Men det er led i deres lidelsesmønster, at de kan få lov til at blive Kristus selv en dag. En messias skal dø i embeds medfør. Træningen kommer alle de gange, man dør, før man når det, den indvielse. Kig på Grevene Saint-Germain. Han er blevet halshugget, jeg ved ikke, mange gange, på grund af sin filosofiske og videnskabelige lære her på kloden. Men når man er mester eller på mesterstadiet, så kan man det, at lige før hammer, lige før guillotinen eller øksen eller sværdet rammer, så går de ud af kroppen. Så når man når det stadie, at man inkarnerer med mesterbevidsthed, som Greven jo har gjort det, så kan man godt gå pænt til døden. Man går lige ud af kroppen og mærker ikke. Men indtil man når det stadie, så er det ubehageligt, ikke? Fordi jeg har jo aldrig været bange for at blive dræbt af ild. Jeg har været bange for at blive kvalt i den her inkarnation. Og hvad finder vi så ud af? At en af mine venner, som er psykisk, så at jeg i stedet for at blive brændt som Jeanne d'Arc, blev jeg kvalt af bødlen, som ville gøre mig en tjeneste. Med garotten, altså bagfra, kvalte han mig, så jeg ikke skulle mærke flammerne. Så jeg er ikke bange for ild, jeg er bange for at blive kvalt. Jeg har også mærket om halsen her efter den inkarnation. Da jeg så opdagede det, så mistede jeg angsten på et sekund for at blive kvalt. Så har jeg en anden angst i stedet for, det er kisten. Det indelukkede rum, fordi jeg også været igennem kisedøden i Egypten. I stedet for at overleve, så døde jeg i kisten. Fordi Moria var min far, han var farao i den inkarnation. Han vidste, at jeg ville dø på grund af karma. Vi fik noget at spise, der gjorde, at vi kunne forlade kroppen og først komme tilbage 3 dage efter. Det var en slags svamp. Men de gav mig for lidt, sådan at jeg vågnede op i kisten og kunne ikke komme ud. Men havde jeg brugt det, han prøvede på at sige, brug det, du har lært. Var jeg gået ud af astral, så jeg overlevede. Men jeg blev panikslagen og hørte ikke, hvad han sagde. Og så døde jeg i kisten. Jeg blev kvalt. Og så kom jeg ud på de indre planer. Det tog ham flere timer jordtid at få mig til at falde til ro. Sådan skreg jeg. Og det er, jeg har allerede mistet dengang, bevidstheden. Han var ude af kroppen, ikke? I den inkarnation, at han kom ud af kroppen for at møde mig. Disse døde, det er dem, der ligger der. Og det er dem, der først udryddes ved åbningen af hjertecentret. Ved åbningen af hjertecentret forløses al frygt for alle døde, alle pinsler og lidelser, vi har været igennem.
da jeg begyndte at åbne hjertecentret rigtigt i denne her inkarnation for, for et halvt et år siden, begyndte jeg at miste al den angst. Det sker ikke før. Det sker kun ved hjertecentrets åbning, der forløses det. Tænk på alle jeres døde. Tænk på Egypten alene. Fordi der er en anden død jo også, som de yndede at give folk. Det var at give dem sprøjter, så de døde langsomt. Forgiftede dem langsomt. En yndet dødsmetode, som jo også Sokrates blev udsat for. At man dør langsomt, så man bliver mere og mere kold, indtil man når hjertet, så man væk. Men det tager timer. Og der havde jeg en inkarnation i Egypten, hvor jeg var en ung præst, som de gav mig den væske. Hvis de skulle af med alle de gode præster, de var de sorte præster, der skulle ind i foretagene i stedet for. Vi fik valget at tage det selv, eller det blev givet os. Jeg tog det selv. Jeg havde indtil da troet på liv efter døden, og det hele var så pragtfuldt. Men da jeg lå der på den briks, der mistede jeg min tro og blev rædselsslagen. Panik. Og den frygt gik lige ind i den her inkarnation sammen med alt andet, sådan at jeg er bange for at gå ud af kroppen bevidst, fordi jeg tror, jeg kan ikke komme tilbage. Når man dør, så kan man jo ikke komme tilbage til sin krop. Når man har haft sådan nogle oplevelser, som I har haft massevis af, eventuelt er I døde, og så står I på de indre planer, vi er tilbage i kroppen og kan ikke komme tilbage. Alle de ting ligger i underbevidstheden, i æterlæmet og i ryggraden i form af frø, som energierne vækker til live. Når I begynder at vække kundalinien til live, og I begynder at hele og blive åndelige, så begynder hukommelsen. Og det er den, der er farlig, siger DK. For så snart jeres mentallæge begynder at blive vækket til live, så begynder I at huske jeres lidelser, og så er I ikke så modige længere, som I var før. Og de lidelser, alt det blev vækket til live i den her inkarnation, simpelthen født med det hele. For Blavatsky gik lige over og fik en inkarnation under 2. verdenskrig. Selvom jeg har flere inkarnationer samtidig. Hvor jeg døde i koncentrationslejr som forsøgskanin. Og den inkarnation, den har altså givet mig så meget skræk. Men der blev jeg altså af med næsten al min karma, at det hele det bare væltede op. Frygt, alle mulige livs frygt. Og der kan jeg se på folk, der kommer til mig, at den frygt, den kan vi bare ikke få bukt med uden videre. For den frygt er så stærk og så indgroet, at det er kun hjertecentrets udvikling, hvor man bliver forløst, hvor vi kan blive af med den frygt. Tænk på det. Måske I har haft 1500 liv på den klode, hvor I er død. 1480 gange ubehageligt. Men når man så begynder at blive åndelig og bliver et godt menneske, så dør man lettere. Så dør man lettere på den måde. Og det er den gave, menneskeheden får nu. At hvis der sker de store naturkatastrofer, så hiver de folk ud. Lige før, at vandet går over, eller jordskælv. Altså, lige før smerten kommer, eller ubehaget, eller traumaet kommer, af at man har været igennem uhyggeligheder, så hiver de astrallemmet ud. Og det arbejde bliver udført nu på de gode mennesker. At hvis de gode mennesker skal dø, der er nogen, der overlever, der er nogen, der går over på grund af karma, så vil de blive hævet ud lige før at de går igennem dødsøjeblikket, der kan blive ubehageligt. Der er mange ting, der skal ske her på kloden, som jeg ikke har sagt. Fordi man skal ikke sige for meget af den ting, at folk må ikke skabe i deres tanker. Der er nogle ting, der kan laves om på. Der er nogle ting, der ikke kan laves om på. Vi skal ikke skabe det. Men det eneste, jeg vil sige til jer, det er, at den angst, I har i jer, den må I altså åbne hjertecenter for at blive af med. I kan gå liv efter liv efter liv med samme angst. For hvad skete der med de sjæle, der døde på Maldæk? Planeten, der sprang i luften. Atomkrig. De sidder nu her på jorden. Og er så vidskræmte for at få en ny atomkrig. Det er dem, der render rundt på gaderne i atommarcher. Det er dem, der prøver ved fredsarbejde at undgå atomkrig. De husker, hvordan det var. De husker, hvordan det var at sprænge i luften med en hel klode. Millioner år går, og skrækken sidder der endnu. Når I så går rundt og har det skidt, deprimeret, eller er bange, eller et eller andet, der kommer op, det gamle liv. Det gamle dødsoplevelser, det trauma for gamle dødsoplevelser. Det er ikke så meget de liv, I har haft, det er dødsoplevelserne.
Og det, jeg har pejlet mig tilbage til med Blavatsky, det var, at da hun kom over på de indre planer, så så hun, at hun også havde arbejdet for den gode mørke fyrste, såvel som lyset så sandheden. Og det kan I tro gav hende chok. Hold da op. Så var hun kureret. Skulle lige af med noget mere karma og betaling der. Tro, det er ikke morsomt. Jeg siger, jeg misunder ikke visse mennesker i dag. For de skal over og se nogle ting. Det giver chok at se, når man har handlet forkert, når man er disciple. Uhyggeligt forkert. Så det, I bare skal gøre, I skal bare handle så godt og pænt som muligt, og ingen sladerier og ingen væmmelige tanker, ingen væmmelige følelser, så kommer der en god samtale hos karmas herre bagefter. Ikke? Så bliver det godt. Ellers så venter chokket og regnskabet. Det står hele listen med de ting, der skal arbejdes ud næste gang, den forelægges. Man undgår det jo ikke. Men det har været hyggeligt at møde jer. Nu kan I komme hjem i seng og huske alt det, jeg har fortalt. Og håber, jeg ser, når jeg kommer tilbage til Danmark. Jeg vil bare sige, at jeg har det fortrinligt i dag. Jeg har vendet mig til hele min skæbne. Nu kan de komme bagfra og forfra og lige så galt, jeg har lyst til. Fordi at jeg tænkte mig selv, alt talt, det er ikke, man er en disciple. Nu må blive af med det pive der, pivesøren. For jeg har jo været igennem så mange lidelser i tidligere liv. Det er også det, der gør torturkammeret, ikke? At man er hunderæd for hospitaler. Det er jo det, jeg kalder det moderne torturkammer. Mm. Når jeg så hører om de ting, der sker. Jeg har ikke sluttet det. Nej, tak. Jeg har, når jeg hører om folk, du ved, Anders, jeg hører, der bliver opereret næsten uden narkose, fordi de har dårlig hjerte eller sådan noget, så er jeg ved at gå ombord. Så er jeg ved at falde baglæns, for det minder mig om de rædselsfulde koncentrationslejre. Og jeg var gravid, og så skulle de lave alle mulige ting og sager. Og det er sådan noget, man aldrig glemmer. Og så når jeg kommer ind på det der Rigshospital der, at bare jeg kommer ind i en operationsstue med deres lamper og deres lys og deres instrumenter og deres gasmaskiner. Jeg ved ikke. Det er simpelthen mareridtsagtigt. Og det har folk altså. Næsten alle mennesker, jeg kigger i aura på, de har været i gaskammerne sidste gang. Altså de er blevet dræbt i koncentrationslejre og sådan noget. En hel del mennesker, jeg ser. Den angst, den sidder der, kan I tro. Det er ikke noget, man bliver af med. Bare fordi man drømmer om det eller arbejder med meditation i 5 år. Det er utrolig angst. Så jeg arbejder for verdensfred nu, fordi jeg vil nødig have noget, der ligner 2. verdenskrig en gang til. Og den der gang, der bliver det jo værre. Uhyggelige ting har de fundet på. Uhyggelige bomber. Nu kan de gå og dræbe alle mennesker uden at røre husene på kloden. De skal bare lige hælde et lille stof ned over et land. Baktusse. Så er folk udryddet i løbet af 3-4 uger. Eller mindre. Det er de pragtfulde midler, som mørkets fyrste videnskabsmænd har fundet på her på det sidste. Uhyggelige ting. Neutronbomben, ja. Det kan også dræbe mennesker. Ja. Uhyggelige ting. Altså uhyggelige ting, det er der altså. Hvad vil der så ske med dem, der har fabrikeret dem? Jamen det er det, de glemmer. De ryger med på kuppen, men det glemmer de. Det er det, der er så interessant. At de har så meget had i sig, for det er ikke alt, der bliver arbejdet ud ved 2. verdenskrig. Det var meningen, at 2. verdenskrig var nødt til at komme på grund af arbejde had ud mellem nationer og racer og religioner. Nogle af religionerne i hvert fald. Og der blev ikke arbejdet det hele ud. Folk, det er ikke sådan at blive af med had. Der er nogle mennesker, der hader så meget Gud, og så hader de også deres medmennesker, at de ikke engang tænker på, at de selv stryger med. Det minder om de der selvmordspiloter under japanske, de mørks fyrste repræsentanter dulmer alt i dem, de aner ikke, hvad de laver. Hitler og hele hans skare medarbejdere, de var jo igennem sorte indvielser af magikere, der arbejdede på dem. Alle deres følelser blev taget fra dem, og hjertecenteret totalt lukket. Man kan ikke arbejde, sådan som visse videnskabsmænd og psykiatere gør i dag, og visse læger, LSD-trips og hvad ved jeg. Man kan ikke arbejde på den måde, som er hjerte. Man må have sine medmennesker simpelthen så grufuldt med, at man ser på dem som noget, der skal udryddes. Ja, der også er så stor en personlighed og krav om, at vi er kendt. Ja, at man gør sådan ja,
Men der findes fine mennesker inden for alle fag, der findes også grusomme mennesker. Men desværre så er mørkets fyrste meget stærkt repræsenteret på kloden, og det ser snart bedre ud nu, hvor mange mennesker vil forløses. Men hvad jeg mange gange møder, altså ikke mange gange, det er sorte engle inkarnerede som mennesker. Nu skal de forløses. For I ved jo, at vi har deva-kræfter. Vi har devaer, der arbejder for det hvide broderskab, og vi har devaer for det sorte. Og de sorte, det kaldes de sorte engle. Og de inkarnerer nu som mennesker for at blive forløst også. Så de, folk ser meget forskellige ud i auraen, men når jeg ser en sort engel, så fortæller jeg det selvfølgelig ikke. Fordi det skal folk jo ikke vide. Hvad gør du så? Forløs. Lys. Din stav der være nok til at forvandle? Ja, den stav der. Ja. Et sort menneske. Ja. Som det er, at det menneske bliver... Det betyder, at de får, at de går ind i en helt ny bane. Ja, at de fødes på ny fra. Ja. Hvad med Hitler? Hvad er der ved, der har? Hitler kommer ikke tilbage til jorden. Han er blevet overført til Pluto. Pluto har to forskellige kræfter. Pluto, der sender man de væmmelige. Det har nemlig, det er ikke, det er jo ikke, Pluto kaldes jo ikke underverden, altså Hades for ingenting, vel? Der har man sendt de stykke sorte magikere, som jorden skal af med. Nu skal de over og være der et stykke tid. Hitler var en sort magiker på Sicilien, før han blev Hitler. Flere hundrede år før. Hvor han var trænet sort magiker med enorme kræfter. Så inkarnerede han som Hitler for at arbejde med det negative aspekt af Shambhala-kraften, der kom før det positive, og fik til ordre, at de negative kræfter udrydde jøderne, fordi de vidste, at der ville blive en ny jødisk verdenslærer igen. Og så skete der det, at de selvfølgelig ikke fik udryddet alle jøderne, fordi hierarkiet lagde sig imellem og afsluttede krigen, da karmaen var slut. Og Hitler så begik selvmord, hans mission var slut. Han arbejdede med det negative aspekt af Shambhala-kraften. Det gjorde Napoleon til dels også meget, meget lidt mindre. Det var mest syvende strålekraften, han arbejdede med før Shambhala syvende. Og Alexander den Store, nogle af de store statsoverhoveder på kloden, har arbejdet negativt med Shambhala-kraften. Det er skæbnesbydets kraft. Det giver dem visse kræfter. Men vi får det ikke mere. Skæbnesbydet er neutraliseret. Vi kan ikke bruges ondt mere. Og Shambhala-kraften går nu kun ned gennem positive disciple, der er trænet gennem mange liv, hvor de først har misbrugt Shambhala-kraften. Hitler kommer ikke tilbage til den klode. Evolutionen er for høj nu. Han kan ikke betale karma af heller. Han er blevet sat over på Pluto. Jeg kalder til eftertræning. Han kommer ned på en meget lavere stående klode nu. Der sker jo det med de sorte magikere, hvis han fortsætter. Så gennemgår han den anden død, ved at sjælen bliver destrueret. Men han er ikke blevet destrueret. Han sidder på Pluto sammen med sine fine medarbejdere og en del af dem. Det er, da jordens karma har sagt nej til, at der kan inkarnere flere sorte magikere. Der er 12 i Østen, i et østerlandsk land, som er modvægten til hierarkiets positive mestre. Så findes der nogle sorte indviede og histopper her på kloden. Store indviede. Men der gives ikke tilladelse til mange flere store sorte magikere på kloden. De kan ødelægge hele kloden. Det får de ikke lov til. Men det vil altid være sådan, at hvor Kristus er til stede, vil antikrist også være så længe der skal være den form for balance. Men når de negative kræfter er blevet forløst, så forsvinder de negative kræfter for alvor. Og så bliver det kun Kristus lys på jorden. Det er det, vi går ind i nu. Der bliver altså en værre kamp først, som jeg ikke kan lide at sige til folk for højt om på offentlige foredrag. Vi drømmer om, og hierarkiet drømmer om, at kampen ikke når det fysiske plan. Indtil videre foregår den på de astrale planer. Vi kæmper alle sammen om natten, også jeg. Men det må ikke nå det fysiske, så er det katastrofe. Armageddon udspilles på de indre planer, ikke på det fysiske, hvis det kan undgås. Så mange lysarbejdere aner slet ikke, at de er med på de indre planer om natten, sammen med devaerne og hjælpe der. Klokken er så over 12, så vi er i gang. Vi er i gang, det er meget, meget, meget smukt arbejde, der foregår, som folk ligger klar over på de indre planer. Vi vil gerne høre, hvad mener du om det arbejde, Ron Hubbard? Altså, Ron Hubbard, den gamle dreng, han behøver jo ikke at tale om. Ham ved vi jo, hvem arbejder for, ikke? Ja. Oh, men
du har sikkert været lidt inde på periferien af det jo i starten. Nej. Og du har aldrig nej. Været inde nej. I en krise? Nej. Nej, det er noget, teosofisk samfund har udbredt. Nej, nej, det er kun min fantasi, der måske ja. Fortæller mig, at du har... Nej, jeg har aldrig været i Scientologerne. Nej, jeg har aldrig været inde i Scientologerne. Jeg har altid vidst, hvem der arbejdede, hvem og hvem, hvorfor. Jeg har altid født med den viden. Jeg kan lugte forkert arbejdende folk på 10 km afstand, hvis ikke 20. Så du har ikke selv været inde på det der. Nej. Men visse medarbejdere hos os har lært teknikken og fået noget af det, som er positivt. Visse tricks, kan man sige, ting, som man godt kan bruge. Men derfor dyrker man ikke Ron Hubbard som noget. Nej, det er heller ikke indtryk af, men det kunne være, at man... Og samtidig så er der nok visse ting, som han eller hans tilhængere gør, som vi synes er helt forkastelige. Ja, så Ron Hubbard bilder sig ind, han er herren Montreal-inkarneret. Det må jo blive hans fantasi. Ron Hubbard har lavet et system, der er udmærket på visse områder. Terapimæssigt set. Men så går de over gevind. Ved som sædvanligt at love folk, at de er clear, når de ikke er det. Og så giver de dem grader, hvor de har superkræfter, og de mennesker, jeg har mødt, de har ikke en kraft til at slå en flue ihjel. De bilder sig ind i titaner, og der kommer fra andre kloder, de overmennesker. Det må jo blive deres hovedpine. Jeg skal bare ikke være med ind. Det er ikke, man kan have lov at vælge frit, ikke? Jo. Altså... Vi er mange forskellige åndeligt arbejdende her på kloden. Der er skal masser af negative kræfter, der arbejder under dække af være åndelige centre. Jeg ved da godt, hvor de er. Men jeg er jo ikke findehåren, der laver en liste over såkaldte sorte magikere på kloden, når de ikke har kuk forstand på det. Og det gør man jo heller ikke. Det er en uskreven lov, at man sidder ikke og underholder folk, hvem der hvem. Jeg ved det da godt. Men vi arbejder jo her på kloden alle sammen. Hierarkiet arbejder på deres måde, og det negative broderskab. Der er der ingen ufred mellem hierarkiet og det negative broderskab. De taler pænt til hinanden, ligesom politikerne gør, når de mødes i korridorerne inde på Christiansborg. Jeg ved udmærket godt, hvem der er arbejder negativt af de åndelige læger her. Det kan man da se i auraen, det kan man da se. Det lyser jo langt væk af energien. Men de har jo deres job at udføre. Jeg siger bare det. Jeg har arbejdet for de negative kræfter før, og jeg ønsker ikke at gøre det mere. Jeg har været igennem den erfaring. Andre har ikke været igennem det åbenbart. Så skal de prøve. Du møder dem med kærlighed, og det er sådan set det eneste, du kan gøre. Jeg snakker pænt med dem. Vi kigger hinanden ind i øjnene. Der var en der i Island, der arbejdede negativt og kom til mig. Og prøvede på at nedstige mig under mødet. Jeg kiggede på ham. Jeg grinte. Jeg ved da godt, hvor de sidder. Plutoner. Skulle se hans øjne. Kan du huske ham med øjnene, Bent? Fortæl, mens jeg spiser. Fortæl de andre, hvad han ville have. Fortæl dem. Han vil gerne have en indvielse og så videre. Og man bare kunne få den uden videre. Han skulle gå på hederskolen først og være igennem hele møllen med energi og renses godt ud. Ikke? Men han kunne få en velsignelse i Kristi navn. Det sagde han ikke noget til. Men så sidenhen så blev der så spurgte folk, lige da vi skulle slutte. Hvad med den her velsignelse? Der var mange, der godt ville have den. Og jamen, det kunne de jo godt få. Der var en lang hale af folk bag på sådan en. Men han rejste sig. Gør ikke nærmere de her bord, before you fall asleep in your chair. Han ville have den. Men han ville godt have en kraft af en slags. Så ville have kræfter, men de ville ikke have en. Nej, da jeg nævnte ordet Kristi velsignelse, så løb han ud af det. I skulle altså se de øjne der. Jeg morer mig over dem. Jeg har mødt mange negative mennesker. Det sidste, jeg vil sige, er, jeg har aldrig mødt en sort magiker ansigt til ansigt, ikke på det fysiske plan, ej heller små. Der er ikke nogen rigtig store her. Ikke her i landet, ej heller. De er nede i Tibet og sådan nogle steder. Indien. Så kom jeg til en messe, den sidste messe i Australien, og der sad en engelsk healer, som jeg havde hørt om. Han var en. Da jeg var hen og hilse på ham, så sendte han mig en mur af had, så jeg næsten væltede fysisk. Samme aften stod jeg og lavede afrens. Så kom der et bid, så noget, der bed mig ned i foden. Jeg så ned, jeg vidste, det var en slange. Astral slange. Jeg vidste, hvem der havde sendt den.
Så gik jeg hjem og undersøgte, hvem han var. Han var jarlen af Warwick, den englænder, der havde Jeanne d'Arc. Når han så mig, blandt andet fuldstændig. Men han var bevidst halvsort magiker. Han havde alle sine atlantiske kræfter. Han havde været en af faraos præster, der arbejdede med slanger. Kunne skabe slanger. Han var også hen hos mor med sin slange, men hun så det også. Hun er også klærvariant. Hun fik neutraliseret den. Det er aldrig mødt i levende live en, der virkelig er bevidst og kan arbejde astralt. Og så skabe dyr og slanger, der bider folk. Jeg så ned på min fod, og to slangebid i foden. Lige ved siden af hinanden. I ved godt, hvordan det ser ud, ikke? Jeg kan godt sige en ting. Så gik jeg hen til ham næste dag, så sagde jeg, goddag, goddag. Så sagde jeg til ham, godmorgen, Earl of Warwick. Så gik jeg, for jeg skulle ikke være derhen for lang tid. Så havde jeg fortalt ham, jeg vidste, hvem han var. Så mødte jeg ham til pressekonferencen, hvor han prøvede igen. Og pakkede jeg ham ind i 5-tak stjerner, så var han neutraliseret. Så sad han der og fik ikke et ord indført næsten hele pressekonferencen igennem. Han var helt neutraliseret. Og så ville jeg ikke have mere med ham at gøre, så jeg havde fået nok af ham. Men det er meget sjældent, man møder en, der virkelig bevidst kan arbejde med at skabe astrale gespenster, der angriber. Det er ikke sådan. Det skal der kraft til. Der findes ikke mange af dem. I skal helt ned til bed efter dem. Han får også kraften ved at være healer og hele på en hel masse. Både mindre damer, som han suger kraft fra, så har han kraft til at arbejde med sine gespenster. Ja, det må jeg altså sige. Uhyggeligt, uhyggeligt. Ved I, hvad han laver? Han har lavet en bog, hvor han har taget falske mesterbilleder i. Mesterbillederne siger, at han kommer fra en kanal i New Zealand. De er onde alle sammen. Det er de onde mestre. Vi har to. Vi har de negative kræfter, prøver. De viser sig som mestrene på de indre planer. Øjnene er onde, og det kan folk ikke forstå. De kan ikke se forskel. Mange tror, de har kontakt med mesteren. Det er de onde mestre. Det er de onde. Det er substitutter. Han havde alle mesterbillederne bag sig, med de mest uhyggelige dæmoniske ansigter, I nogensinde har set. Jeg sagde til ham, de var forkerte. Han havde goodwill-folkene lige ved siden af sig med de rigtige mesterbilleder, der kørte rundt på deres skærm. Det neutraliserede den kraft, han havde med sig. Der kan man se, hvor smart de er. Så med Lighthouse, de var derovre med mesterbillederne af Greven og Jesus, sådan lidt astrale billeder, ikke helt gode kan. Så sad han der med sine forvanskede, uhyggelige mesterbilleder, dæmoniske ansigter, der skulle forestille at være verdensmoderen, Maitreya og Kutumi og hele banden. Goodwill-fondene sad lige ved siden af med de ægte Adiar-billeder. Det neutraliserede alt. Han var neutraliseret. Den måde, jeg har set, hvordan de positive kræfter arbejder, slår mig altid med forundring og beundring. Der skete det, da jeg kom til Australien, så begyndte de at bagtale mig, men de sagde, at jeg var psykisk. Jeg ikke stod på Clear Profits niveau. Balladen begyndte med det samme. Jeg kom til Australien. De har følt, der kom konkurrence. Jeg inviterede dem til at tale i centret 3 gange, og jeg fik ikke anden ballade ud af det. Hvad så i USA? Der møder du dem også? Nej. Ikke på samme måde som i Australien. Det, så sidder sådan en gruppe der i Melbourne. Altså jeg holder mig jo væk, altså. Jeg løber jo ikke rundt ude i byen. Tror du, at de har kontakt med rigtige? Det ved du jo godt selv, Martin. Hvad spørger du for? Så kan jeg få dig til at fortælle det. Forstår du? Jeg vil så nyde at tale om andre læger og hvad de laver, men du ved det jo selv. Du ved jo selv, hvad det er. Hvad siger du selv? Det er det mig, der spørger. Jamen, det er jo dig, jeg spørger nu, så hvad siger du selv? Ja, det er jo klart. Nej, dit grin viser, at du ved det. Du ved det jo godt. Det er jo ikke mestre. Altså, mesterne står bag og hjælper, men det er jo ikke dem, der... De dikterer jo ikke gennem Claire Proffer. Det er inspirerede skrifter igennem hendes personlighed. I det, man stiller ind på strålen. Det var det, jeg forklarede i dag. Hun siger, hun er den eneste budbringer. Hun siger, hun er det ene og det andet. Hun arbejder fantastisk godt med sit. Men det er jo altså ikke det niveau, som vi er vant til inden for teosofien.
Det er jo ikke det niveau af energi. Det er enorme astrale kræfter, der renser hele jordens astrale legeme, men det når jo ikke mentalplanet. På samme måde som den måde, som de gamle disciple arbejder på. Men hendes mission er meget stor, og uden hende ville jeg slet ikke kunne klare mig i Amerika, siger greven. Hun skal rense ud, før jeg kommer. Men hendes måde, det er jo ligesom mere at være guru, end det du ja, er. Ja, det er hendes åbenbart hendes måde at arbejde på. Hun er evangelist. Jeg har hørt hende tale i Melbourne, det slog mig. Hun taler totalt som en Graham, hvad hedder han? Billy Graham. Ja, evangelistisk taler hun. Hun bruger en hypnotisk, messende stemme, og så er det kun Bibelen og Jesus hele tiden. Det er et kør, den ene sætning efter, det er altså rigtig evangelistisk tale. Og det overraskede mig, altså jeg har set hende på bånd. Det overraskede mig, nu har jeg set den nogle gange, og hun taler med evangelistisk præget, sjette stråle, sådan ild, med fyre, ligesom Johannes Døberen. Hun minder mig lidt om Johannes Døberens rolle, at der skal renses ud, før de store lærere kommer. Hun har faktisk samme rolle, vil jeg sige. Og der var også stor forskel på Johannes Døberen og Kristus, ikke? Men jeg har jo talt med nogen, der kommer hos hende, og jeg har jo sagt til nogle danskere, altså det... Vi er jo tusindvis af læger her på kloden. Man kan jo ikke komme og sige, at man er den eneste noget som helst. Det passer jo ikke. Og der er gudskelov tusindvis af læger, der bærer ansvaret. Tusindvis. Og der er ikke nogen, der er særlig udvalgte. Alle har deres missioner. Man kan ikke kalde nogen mere udvalgt end den anden. Sådan er det jo her i livet. Hvis en skulle falde fra, så kommer den anden. Der er nogen, der er udvalgt, det er rigtigt nok, men der er også andre, der vil kunne klare det, hvis de falder fra. The Prophet er enormt dygtig. Jeg har aldrig set et menneske få så meget for hånden som det menneske. Have den karma at kunne skrive så meget, selvom vi måske ikke bryder os om det lige meget. Tænk at kunne få så meget arbejde for hånden på en inkarnation. Det er fænomenalt. Det er simpelthen... Det er det, man skal kigge på, det er fænomenalt arbejde. Fænomenalt arbejde, og så noget andet noget, det er, at hun sandelig renser astralplanerne for skidt. De får folk til at synge The Crease 3 timer om dagen, og nede i deres center i Amerika, der tror jeg, højtaleren går i 8-10 timer. Det renser. Uden det der, så gik det helt galt på kloden. Men den ene ting er så, at jeg ikke føler og ser, at det er mesteren, der dikterer. Fordi så vil det ligne, så ser det helt anderledes ud, skriften. Så er det helt anderledes. Men altså, hvor hun er, det, mesteren er bag det, det er disciple og indviede, der hjælper til, samt inspirationer fra strålen. Der er ikke ret mange skrive. Der er ingen skrive, de kommer kun en gang imellem. Der er ingen rigtig skrive, der hedder medier fra hierarkiet. Det kommer så sjældent, at hvor de virkelig skriver det hele, som de gjorde med den hemmelige lærer og Alice Baileys bøger, hvor det er skrevet af mesteren selv. Man kan jo se forskel, ikke? Clear Prophet og fine ting. Med er det udmærkede bøger og fin ny viden. Men det er jo ikke mesteren, der skriver. Hvorfor indrømmer hun ikke selv det? Hende selv tænker, at var en gang, der spækket med fejl i bøgerne om Aura og Chakram. Jeg har set mange fejl i det. Men derfor er hun en af de læger her på kloden, tror jeg, der laver det største arbejde i dag. Det er altså, der er ingen... Altså, jeg bliver gal, når folk rakker ned på hende, fordi at den mission, det arbejde, hun laver, det er så storslået, og der er jo ingen, der er perfekte. At det der med, at hun er den eneste budbringer, og den eneste profet, og verdensmoderens eneste forstand, det må hun jo selv stå til regnskab for, når hun går over, så ser hun jo sandheden. Men en ting er stenen tydeligt, hun har udvalgt af hierarkiet til sit arbejde, det kan jeg se. Og de kræfter, hun har arbejdet med, det er enormt. Hvis du nu skulle tage en mester frem, ja. De her 7 mestre, ja. Som er mest kendt for os, ja. Hvilken har du så mest tilknytning til? Det er lidt svært at sige, for jeg har tilknyttet til dem alle sammen fra gammel tid. De arbejder igennem mig på skift. Energimæssigt. Altså det. Det ved jeg. Det var dem, der arbejdede igennem teosofisk samfund. Jeg er gået ind og arbejder under Maitreya nu og Gautama. Og det er det vilde. Det var meget interessant. For Maitreya ville ikke arbejde igennem Blavatsky sidste gang. Hun var for besværlig. Hun var ikke ren nok. Hun var for negativ. Men Moria og Kutumi, som kendte jo også fra gammel tid, de kunne godt. Fordi det var en indviet sjæl.
Men så morede det mig jo. Der skete jo noget i Amerika. Jeg kom til Amerika, da jeg rejste til Australien, og så bad jeg herren Maitreya, at jeg måtte blive hans disciple. Da jeg bad om det, så ramte karmaen mig. Det er derfor, jeg fik 2,5 års karma. Det er enormt karma. Det var nok meningen, jeg skulle bede om det. Det hele var nok efter planen. Men jeg arbejder under herren Maitreya. Og under herren Gautama, og vi skal skabe en ny verdensreligion sammen denne her gang. En syntese. Det er et interessant arbejde. Men jeg arbejder lige med de alle. Det er ikke... Jeg tilkalder dem, når jeg arbejder, men det er ikke det. Det er forskellige mestre, der bruger mig energimæssigt, når jeg arbejder. Det kan de se. Det kan Ben se. Det kan jeg selv se. Når jeg taler, så kan jeg høre, hvem der hjælper mig energimæssigt. Om det er Kutumi, Moria, DK, eller hvem det nu er. Dem, jeg ikke arbejder ret meget for, det er Paul Venetianeren og Hilarion. Jesus går meget igennem, Kutumi meget igennem, DK, ikke Lanto. Moria går meget igennem, en gang mellem verdensmoderen og greven en hel del. Men det er energien. Det er den energi, de ønsker at give til menneskerne. Fordi det er via Blavatsky-inkarnationen, jeg er blevet trænet op til at kunne klare det. Ja, det er spændende arbejde, men jeg arbejder jo ikke med at skrive i den forstand. Ikke endnu. Jeg vil bare gerne... Jeg er nødt til at sige sandheden, når man spørger. At Claire Prophet er altså ikke den, hun tror, hun er. Altså, hun er en stor disciple. Hun har en stor mission. Men det er jo altså ikke mesteren, der dikterer de bøger der. Der er nok ingen tvivl om, at hun baner vej for dit virke. Det gør hun. Fordi greven sagde det til mig. Og jeg kan også godt se nødvendigheden. Hun minder mig altså om Johannes Døberen med hendes ildfulde snak. Altså sådan generelt, ikke? Ligesom om hun har sådan en mission. Og hun giver jo folk den violette flamme. Hun er fantastisk til at arbejde med en violette flamme. Jeg har aldrig set noget lignende. Men det er ikke min mission. Jeg har en anden mission. Jeg skal mere arbejde med opstandelsesflamme og Shambhala. Men jeg vil bare gentage, at Claire Prophet er fantastisk. Jeg har aldrig set sådan en arbejdskraft i hele mit liv. Men at jeg altså ikke føler, at det er mesteren, der skriver de bøger. Og det er jo nødt til at sige sandheden. Jeg føler, at de er inspireret af strålen, hun skriver under strålen. Ja. Jamen, det er jo sådan set også nok for dit virke. Ja, det er fantastisk. Jeg glæder mig. En dag vil jeg møde hende personligt. Men tiden er ikke inde. Jeg beundrer med de avatar. Jeg beundrer med Sai Babas arbejde og andres arbejde her på kloden. Jeg må respektere Rajneesh også, selvom jeg ikke er enig med ham i nogen ting. Fordi at han formår at få folk til at meditere. Jeg har set på hans disciple, de har temmelig gode. Altså ikke... Der er 2 forskellige slags af hans disciple. Der er de ligesom pænere disciple, og så nogen, der ligger lidt mere på lavniveauet. Ikke? Hans pænere disciple er altså fin udstråling. De er menneskevenlige, menneskekærlige og varme mennesker. Glade mennesker. Altså det er et stort arbejde, han laver på sin vis, men hans ikke er jo ikke færdig. Han skal jo ned igen, ikke? Vil du regnes og Sai Baba, vil du sætte dem i? Nej, absolut ikke. Sai Baba er meget længere fremme. Vil du møde Sai Baba, når du skal til? Er det en af dine tanker? Ja. Men ikke af den grund, folk tror. Jeg ved ikke, om det bliver denne her gang eller anden gang, men møde ham, det skal jeg før senere. Ja, så det er spændende ting, og det vil jeg gerne sige til slut, så går vi hjem og sover, at alle læger har en mission. Og der er nogen, der har store missioner, men der er nogen, der arbejder meget større bag facaden, som slet ikke er kendt. Sai Baba, han er kendt, og han har millioner disciple. Men der er væsener, der er større, som slet ikke arbejder offentligt. Vi må altid huske, at der er mange væsener her på kloden. Det er ikke antallet af disciple. Det er lyset i dem. Vil du spørge om noget? Hvad du i grunden skal gøre med mig. Jeg har meget stor modstand mod at komme til dig. Men lige så snart jeg så besluttede til at køre hen, så gik hele min krop i udvandringen. Ja, nu har du fået energi. Folk kommer for at få energi, ikke? Energi, hvis energi til at løftes i højere bevidsthed.
altså løftes op. Ordentligt skud energi. Ja, søde venner, så må vi gå, for mine medarbejdere ved at kollapse, og det har været hyggeligt. Vi kan jo snakke hele natten. Men husk altid, at disse store lærer, husk, Sai Baba beundrer jeg, fordi han laver skoler, der uddanner folk bedre end nogen anden i Indien. Jeg kigger på deres frugter. Altså, jeg kigger på... Jeg har også haft aversion, gode disciple. Altså, jeg har set for mad. Jeg forstod, jeg blev vasket og kørt rundt i Indien. Jeg har fået afsmag. Men guru, det er jo ikke, det er ikke guruernes skyld, at der er nogen, der har fået med og svindler, vel? En guru er en stor lærer, og hierarkiets mester kalder sig også guruer. Og det må vi jo ikke noget imod at være disciple hos. Jeg vil bare sige, at vi skal passe på til teosofferne, at man skal finde guruen i sig selv og mesteren i sig selv. De bare glemmer, at vi alle sammen har fysiske guruer, før vi når det. Altså, vi må ikke glemme evolutionsforløbet, at vi har en guru her på kloden. Vi har en fysisk guru, indtil at vi har fundet guruen i os selv, så har vi os selv og mesteren på de indre planer. Vi har sandelig guru til det sidste instans. Og Sai Baba er en udmærket guru, for han hjælper der folk til at meditere, finde hjertet i sig selv og synge bhajans for verdensfred. Vi må altid se på deres frugter. At Rajneesh, selvom han er et værre sludderhoved en gang imellem, han hjælper der tusindvis af mennesker til at rense sig selv ud. Vi må se på deres frugter, ikke på deres en gang imellem sådan mystiske personlighed. At han skal ned igen, det kommer han en god dreng. Nede på læres af med filen, ikke? Vi kender jo alt det her. Men altså, en ting er sikkert, det er kæmpe arbejde. Tænk på alle hans taler. Tænk på alle de bøger, de har skrevet over hans taler. Det er jo enormt, hvad de mennesker formår. Det er jo geni. Han er et geni, Rajneesh. Intellektuelt geni, jo. Og vi må være taknemmelige, at vi har guruer, som menneskerne kan lære. Jeg er jo også en guru, selvom jeg ikke kalder mig det indvielsesmæssigt. Men jeg tager bare ikke disciple, som jeg sagde. Fordi jeg har nemlig været igennem hele det mønster i tidlig liv. Det er til Buddha og Kristus, jeg sender dem nu. Det er videre. Væk, ind på de indre planer. Men altså, jeg behøver ikke være guru. Jeg er over det stadie, at man behøver disciple, fordi man skal være noget. Man skal se ud af noget. Men altså, indtil skal vi huske, at de Rajneesh laver stort arbejde, Sai Baba laver stort arbejde, Maharishi laver stort arbejde. Han har fået millioner af mennesker til at meditere. Se, det er noget, der giver karmisk kasse, kan I se. Så om de så har en lille palads i Schweiz, og silkepuder bag sig, det gør jo ikke noget, ikke? De er jo ikke mestre alligevel. De skal jo alligevel ned og lære om. Eller lære andre ting. Så får de mestergrad en anden liv, så er de holdt op med det. Men vi må kigge på deres frugter, og så skal man bare vide, at vi kan slet ikke undvære dem her på jorden. Lave stort arbejde. Hvad de ellers siger, jeg så ham den lille, jeg kalder ham den lille tykke guge. Han er jo ikke tyk mere, det er Maharaji. Så jeg i Australien. Jeg blev hentet hen til ham. En af mine elever ville have, at skulle se hans guru. Og det var da sødt. Der findes guruer på alle planer. Holder han foredrag rundt omkring? Ja, jeg er jo sagt, at han holder foredrag. Han rejser hele verden rundt hele tiden. Er det stadigvæk hans far, der er medie? Han er medie? Det ved jeg ikke. Og jeg kunne bare se, at han talte, som om han gik og studerede psykologi på universitetet. Han mindede mig... Det mindede mig som om et helt, hvad hedder det, gennemøvet foredrag. Kalkurs. Altså han er så meget sød, 7-8 år gammel. Pilot, flyver selv mellem landene. Jeg synes, det er sødt altså. De får folk til at meditere. Jeg synes, det er fantastisk, at de kan få alle de mennesker til at tro på sig i den energi, de har, at de kan få dem til at meditere på deres system. Millioner af mennesker, det synes jeg er fantastisk. Men nu har han jo altså arvet det for faren. At brugerne, de er jo uvenner af brugeren. Altså, brugeren vil jo ikke moren og brugeren vil jo ikke anerkende ham, fordi han er den yngste som guruen. Så brugeren rejser rundt i verden og leger guruen selv. Jamen, det var hyggeligt at møde jer, og så går I bare hjem og sov på alt det snak om negative kræfter, guruer, Blavatsky, Adyar, Indien og Sopedas. En ting skal I vide, I skal selv igennem det samme en dag. Det er det samme mønster for alle.
Og jeg har det egentlig hyggeligt. Jeg sidder dernede i Australien og hygger mig rigtig med mine medarbejdere, og vi har møder, og vi rejser, og sidder i flyvemaskinerne. Og... Jamen, det var dejligt, at vi kommer og møder os. Ja, tak. Og snakke med os. Hyggeligt.